Filmhulen præsenterer en spin-off. Med en af de originale værter fra Filmhulen, Lars Tobisen Åbom, og gæsten, de ikke helt kunne slippe af med igen, Jesper Birkemose Iversen. Her kommer en positiv podcast om film uden snobberi og uden alt for mange sure opstød. Disse to næsten middelaldrende heteroseksuelle hvide mænd har sat sig for at anbefale en masse lækre film til dig. Både nye, gamle, streaming og biograf-aktuelle film. Og hvorfor har vores to værter så behov for at lave lige nøjagtigt denne podcast? Fordi film. Hej Jesper. Hej Lars. Hvorfor ser du så forelsket ud? Fordi film. Hvorfor sidder du ligner en, der har et dilemma til Sara Monopolet? Fordi film... Ja, okay. det er de satans film. Ja. Men hvorfor ser du så forelsket ud? Må vi få historien? Ja, det må du gerne. Du er helt rød om ørerne. Ja, men jeg har simpelthen fået det, der hedder en man-crush, faktisk. Okay, du har fået en man-crush. Ja. Kan jeg gætte, hvem det er? Det må du gerne. Må jeg få et ledtråd? Fordi ellers bliver det rigtig svært. Ja, jeg ser rigtig meget med ham lige i øjeblikket. Er han nulevende? Det er han. Jamen, jeg burde vide, Og nærmest også aktuel i forhold til Oscars. Er det Ryan Gosling? Nej. Du er ikke i gang med Ryan Gosling. Nej, det er jeg ikke. Han er nærmest aktuel. Ja, han er aktuel i forbindelse med Oscars. Nå, Bradley Cooper? Nope. Du er ikke i gang med Bradley Cooper. Hvem er det så? Det er Leonardo DiCaprio. Jo. Nå! Det er simpelthen Leo. Jeg har fået et crush på Leo. Den gamle handkat. Ja, men det er fordi, at han er simpelthen... Altså, jeg vidste godt, jeg ville være glad for hans film, og jeg vidste godt, jeg godt kan lide hans film, men han er bare så fucking god. Ja. Det er han virkelig. Jeg er virkelig imponeret over hans reach inden for film. Ja. Altså, hvad han kan, og hvad han gør. Altså, Ja. Nej, hvor er han god. Hvor langt er du? Jamen, jeg har set 8 med ham indtil videre. Okay, ja. Jeg har snart en tredjedel ind allerede. Det går stærkt, jeg er hurtigt. Ja, okay. Men de er virkelig gode. Det er også lidt mere alsidig film, han laver, end Jackie Chan, som laver sådan nogle tunge... Ja, det er meget det samme, ja, ikke? Ja, præcis. Og nogle gange er lidt lange, fordi der er ikke så meget kung fu med, som man skulle tro. Nej, men til gengæld, så kan det være lidt svært, og det ved jeg godt, det lyder åndssvagt nu, når jeg siger, at jeg allerede har set 8, men det kan være lidt svært, fordi stort set alle Leos film er 2,5 timer. Altså, der er ikke mange på under, og der er slet ikke mange, der sådan lige er omkring de 2 timer. Og sådan en god håndfuld Scorsese-film imellem. Og der er rigtig mange Scorsese-film med. Men hvad mener du med, at han er til dels nomineret? Er han ikke nomineret? Jo, han er nomineret. Nå. Det er så han er fuldt nomineret. Han er hovedrolle jo ja, okay. til Oscars. Han er fuldt fortjent. Mod Timothée Chalamet. Det er jo de to, der sådan ligesom Nå, er det? står til at være dem, der skal slås om hovedpræmien. Ja, det er det. Men ikke Timothy. For Marty Supreme jo. Ja. Med Timothy som... Der kom i tanke om min tredje. Fedt. Ja. Cool. Og hvis jeg glemmer, hvad det er, så skal du bare sige Marty Supreme. Så skal jeg nok komme i tanke om det. Den ligger lige i baghovedet. Ja. Jamen, hvorfor er det så, at du har et dilemma? Ja, men det er jo fordi, at... Og den er lidt løs i forhold til det for de film. Okay. Men det er sådan... Min kæreste og jeg, vi bor i lejlighed lige nu. Og vi sidder lidt med et dilemma pt. Vi er sindssygt glade for, hvor vi bor. Vi er rigtig, rigtig glade for, at vi bor i Faaborg. Bor i en dejlig stor herskabslejlighed. Vi er rigtig glade for. Bor et dejligt sted i Faaborg, og har naturen tilgængelig og byen tilgængelig. Men lejligheden er af ældre dato. Ja. Den er ikke betonlydtæt. Den er heller ikke mega ikke lydtæt. Det modsatte er, den er mega lydig. Ja. Den er ikke mega lydig, men lidt lydig. Ja. Det vil sige, at vi kan selvfølgelig godt høre underbord og overbord, men der skal en vis styrke af volumen på, før vi kan høre dem. Før I lægger mærke til det. Ja. Vores naboer, underbord og så videre, de er super søde, og vi kan rigtig godt med dem alle sammen, og vi er rigtig glade for dem alle sammen. Ja. Vores underbord er 2 ukrainske flygtninge. Et ældre ægtepar. Okay. Så vi kan ikke kommunikere super godt med dem, men de er super søde, og de har været op med mad til os, og de er glade for Bodil, og de hilser, og så videre, og så videre. Det lyder hyggeligt jo. Det lyder rigtig hyggeligt, og det er her, nu begynder dilemmaet så stille og roligt at komme. Det er ligesom, er det Sara Monopol nu? Det er Sara Monopol, det har jeg overvejet lidt at skrive ind, fordi det er sådan en, den er faktisk lidt, hvad fanden gør man i sådan en situation her? Vi har det problem. Ja. Og det problem er, at det er et ældre ægtepar, og manden har haft en blodprop eller noget. Han hører ufatteligt dårligt. Og deres tv,
Det kører fra klokken 6 om morgenen til klokken 11-12 om aftenen. Okay. Og der er smæk på det tv, som i, når de har skruet godt op, så kan vi høre det. Der er ikke det rum, vi ikke kan høre det. Nej. Når man sidder og skider på toilettet, så kan man følge med i, hvad de ser i fjernsynet. Og det er, hvad det er. Det er generende på den måde, at nu har vi fået en lille en, så lige pludselig så skruer man, har vi ikke lige så højt, som vi plejer at have det. Han har skruet lidt længere ned, fordi der er ingen grund til, at tv det blæser afsted, fordi så bliver han sådan overstimuleret af lyde. Men det gør bare, at når man skal sætte sig og se film, så bliver vi vitterligt forstyrret af, og så er der noget andet lyd. Der er en kronisk summen hele tiden. Okay. Der er den der hele tiden, der kører. Nu så vi Hercules falder. Den så du biografen, ikke? Den har jeg ikke noget at se. Den har ikke noget at se. Nej, okay. En utrolig stille. Flot film, men den er stille. Ja. Ikke for os. Nej. Altså, han har virkelig PTSD, fordi der er noget, der kører hele tiden i hovedet på ham. Men vores dilemma, det ligger i de ukrainske flygtninge, og det er ikke bare ukrainske flygtninge. De er nogle af dem, som er flygtet fra de her byer, som ikke eksisterer længere. Ja. Altså, de er vitterligt flygtet fra krig og så videre. Ja. Så det i forvejen gør, at man har sådan lidt respekt for, at de har været igennem nogle ting. Ja. Det er ikke en verdens fedeste situation, de er i, og de har fået et nyt liv, de skal lære i et land, de kan tale sproget i. Ja. Men vi er så forstyrret af dem, og vi har ikke samvittighed til at prøve at kommunikere frem, at hey, jeres fjernsyn er lidt højt, når vi ved, at grund til, at det er højt, er fordi manden ikke kan høre det. Noget. Så vi kan sådan, føler vi, hvis vi snakker med dem, så fjerner vi det sidste glæde, han har i hverdagen. Så det er sådan et dilemma, hvor vi synes, vi ved, at vi er vitterligt forstyrret af det. Og jeg har noget ADHD, og en af de traits, jeg har med ADHD, det er, at jeg kan for eksempel ikke, hvis jeg sidder i et selskab, en julefrokost, og der er et bord bag mig, så har jeg svært ved at følge med i den samtale. Det er svært ved at fokusere på en samtale. Ja, fordi min hjerne også følger med i samtalen bagved. Ja. Og når vi sidder og ser film, så sidder jeg sådan, mit hoved sidder og shopper imellem op og ned, ja. Glæd dig til dit barn selv har fjernsyn på værelset, eller selv går og hører musik på alle mulige tider af døgnet, fordi jeg har det samme problem som dig. Okay. Fordi når mig og min kone, vi sætter en film på lørdag aften inde i stuen, og Simone sætter og ser en serie inde på værelset, så sidder vi også og slås om, hvem der skruer højst op for lyden. Så der er også en konstant lyd af noget andet for mig i baggrunden, når jeg sidder og ser. Men det kan vi købe os til. Vi kan bare købe en stor gård, hvor vi har hver vores indeby. Det er rigtigt. Så det er men jeg kender godt problemet. Ja. Det er irriterende, når man nu er så glad for at få hele oplevelsen med, ikke? At der så er noget andet, der larmer. Ja. Og Nana, hun siger også nogle gange, så bliver man sgu lidt skør. Hun går på barsel, hun går hjemme, og hun siger, det kører bare hele tiden. Ja. Altså, fra man står op til man går i seng, så er der bare... sige, der er jo faktisk... Min far, han hører dårligt. Ja. Og han bor også i lejlighed. Ja. Min far, han har jo fået sådan nogle... høreapparater. Ja, eller bare høretelefoner, som fungerer på fjernsyn, sådan at der både... Du kan sagtens have lyden tændt for fjernsyn samtidig, med at lyden også er i høretelefoner, men så kan min far bare skrue ekstra højt op i hans høretelefoner, og så kan min mor, som hører normalt, have fjernsyn kørende. Fordi min mor, hun kan... Og de har det simpelthen, fordi min mor kunne ikke holde ud, hvor højt fjernsyn skulle være, for at min far kunne høre, hvad de sagde. Ja. Det var alt for højt for hende at sidde og høre på. Ja. Så de fik den løsning der. Ja. Så man kan jo gå ned og præsentere en løsning samtidig. Sige, jeg ved godt, du hører skidt, men der er faktisk en halv løsning her, så kan du skrue lige så højt op, du vil, uden at du ved. Ja, men det er så har du en løsning med i... Og det var jo en af de løsninger, som man får, når man skriver til Sara. Ja, lige præcis. Så det fik du her. Værsgo. Tak for det. Ja, selv tak. Nå, og velkommen til. Ja, velkommen til. Og velkommen til alle, der lytter med. Ja. Og vi har jo et helt almindeligt program den her gang. Sådan er det med... Og så bliver det en lille smule anderledes næste gang, men det kan vi snakke om lidt senere. Ja, det bliver rigtig hyggeligt. Ja, det glæder vi os til. Ja. Men vi starter med stats. Det gør vi, og anbefalinger, som vi plejer. Ja. Så kommer der de episodens 3, og så slutter vi med hovedfilm, og hvad vi ser frem til næste gang. Og vi skal advare mod spoilers. Det skal vi. Hovedfilmen, det er Desperate Measures. Ja. Med Michael Keaton. Lige præcis. Og en... Andy Garcia. Andy Garcia, ja. Det er lige da jeg så ham, så var jeg sådan, ja. Jo, ham, ja. Det er ham. Du kunne han helt ansigt på ham sidste gang, vi snakkede. Okay, for han er ung. Ja, det er jo også en 90'er-film, jo. Ja. Godt så. Jamen, skal vi smide stats på bordet? Ja. Det kan vi godt. Vil du starte? Jeg har lidt hørt dine stats. Ja, jeg har slået rekord. Ja, i den forkerte ende. Ja. 7 film. I starten af i går var det 5 film. Så jeg har lige nået 2 film her. Så er det godt, du har 2 plus fra sidste
Ja, ikke nok plus. Nej, det er ikke nok plus. Det udligner ikke. Jeg har ændret min forskudsopgørelse til 15 til 11. Okay. Jeg vil gerne øge mit snit med 1. Og det er en af grundene til, er, at vi desværre oplever, at det er lidt demotiverende at se film, når det der støj, det kører. Ja. I hvert fald som det er lige nu. Det skal høres med til historien, at det er periodisk. Nogle perioder, så er det som om, at de kommer til at skrue op, og så glemmer de at skrue ned, og så går det op for dem, at de skruer op. Og så kan der være en lang periode, hvor vi næsten ikke kan høre det. Okay. Nå, og så den anden grund er også, at vi er begyndt at game lidt. Det tager jo så noget andet. Det tager noget tid, ja. Så fordi vi har købt sådan en Asus ROG Ally Z1. Og det er sådan en... Det aner jeg overhovedet ikke, ikke, det er en spillekonsol. Du har nogle controllers og en skærm. Okay. Det er egentlig bare en gaming computer. Kæmpe Gameboy. Ja, en kæmpe Gameboy, der kan spille moderne spil. Ja. Nå. Så vi sidder og spiller nogle spil der. Dig og... Ja. Damen, ja. Så hygger vi os rigtig meget med. Okay. Og det er jo det, så vælger man, så sidder man og spiller det og hygger med det, og og så er vi bare gået tidligt i seng. Altså, Jeg bliver træt. nej, det er jo for ikke at blive træt. Nå, okay. Ja, tilpas nok mange af mine brødre og venner, de har været forældre, jeg har set søvn. Det er i hvert fald det vigtigste. Det er en god ting. Ja, så vi sørger for at gå tidligt i seng, og det gør jo så, at så det kan være, at man kun lige har en time, og så... Ja, men vi skal se film i aften. Det er jo så der, jeg prioriterer fuldstændig modsat og får ikke sove en skid, men til gengæld ser jeg godt nok. Ja, men det er også nyt for os. Han er lige blevet 4 måneder, ikke? Ja. Man skal lige finde sin plads i det. Nå, men det var 7 film, og det var 6 stream og 1 på tv. 6 stream og 1 på tv. Ja. Alright. Jamen, jeg er nået op over de 40, som jeg plejer. Ja, det kunne ikke. Men kun lige... Ja, 41. Nå, vi er begge to nede i et lav ende. Ja, en lav ende. En lav ende, 41. Ja. 11 af dem i biffen. Fedt. Så det er også sådan cirka. Det plejer omkring 10 med det biograf der, har jeg lagt mærke til. Jeg har igen, ligesom sidste måned, flest fysisk medie. Hvis du lægger Blu-ray og DVD sammen, hvilket jeg gør. Ja. Men 6 Blu-ray og 10 DVD'er, så jeg har været i de gamle film der i den her periode her. Så 16 i alt på fysisk og 14 på stream. Okay. Jeps. Dejligt, du trækker det. Mit skrækkelige gennemsnit, mit opadgående gennemsnit, det trækker du godt ned af. Ja, lige præcis. Og jeg trækker tv op som den eneste. Til gengæld, så har jeg set jerndød mange 6-stjerners film. Nå. Så altså, den her, jeg har jo set nogenlunde lige så mange film, som jeg plejer, men jeg har ikke lige så mange anbefalinger med, som jeg plejer at have. Nej, okay. Fordi at gennemsnittet har ikke været så højt på de film, jeg har fået set her. Ja. Og jeg vil også sige, og der ved jeg godt, nu er jeg nok meget uenig med mange andre, kan jeg høre, når jeg lytter til andre podcasts. Scream! Nej, men ikke kun det. Nå. Men det er jo også en 6-stjerners film. Ja, for den er du givet noget højere end nogle andre. Nogle andre har, ja, lige præcis. Men det er jo ikke kun det, jeg mente, for jeg mente, der er også mange, der har givet mange af de film, der har været inde og se rigtig høje karakterer. Okay. Altså som for eksempel Marty Supreme. Men der er jeg så igen overhovedet heller ikke med. Nej. Så jeg er meget... nogen har givet nogle af de film, jeg har givet 6 stjerner meget lavt, hvor jeg trækker op på 6, og andre har givet nogle af de film, Marty Supreme, meget højt, hvor jeg så trækker ned på 6 også. Ja, okay. Fordi at de har simpelthen ikke... de har ikke fanget mig så meget. Nej. Den der Wuthering Heights, som der er rigtig mange, der er sygt glade for, det var så kedeligt. Den kunne Troldspejl heller ikke lide. Nej, jeg kunne godt nok heller. Altså, jeg var inde og se med René. Ja. René, han sagde, hvis ikke du havde været der, så var jeg gået. Sagde han det? Men den var virkelig også... Altså, det var en slow burner, der virkelig ved noget, og så fangede historien bare overhovedet ikke meget i hvert fald. Den har fanget nogle damer, det er helt sikkert. Ja, men det er jo på grund af rollelisten, er det ikke det? Jo. Men er det ikke også noget for kritik for, at den her omskrevet slutningen fuldstændig? Jo, men altså, jeg tror, der er meget, der er lavet om i forhold til, men det har det været alle gangene. Det er jo en film, der er blevet genindspillet 6-7 gange nu, eller sådan gennem tiden. Det er en meget gammel historie, en meget gammel bog, og så er den blevet indspillet i 30'erne, og i 50'erne, og i 90'erne, og i 10'erne, og nu igen her. Og hver gang med Leonardo DiCaprio. Ja, det kunne være fedt. Nej, det kunne ikke være fedt, fordi du gør med Leonardo DiCaprio. Nå, jeg skulle have set det så 8 gange. Men åbenbart, så vidt som jeg forstår, jeg har ikke set nogen af dem, det er den første serie af de her film her, men åbenbart meget forskellige måder at fortælle historien på hver gang. Okay. Så det er ikke sådan, når du ser den ene, og du ser den anden, og du måske muligvis sådan vil fange, at det faktisk er den samme bog, det er bygget på. Så det skulle være meget forskellige. Ja, okay. Men jeg har kun set den her nye her, og den var rigtig kedelig for mig i hvert fald. Det eneste, der var fedt ved det, det var det visuelle. Altså det var meget flot. Der var flotte billeder, flotte locations. Flotte mennesker. Flotte mennesker, ja. Gjort rigtig klamme til tider, synes jeg. Ja. Men det er sådan en anden side sag. Jo. Men så alle mine filmer på et eller andet punkt endnu, af alt, hvad jeg har set i biografen, faktisk ligger der svævt
Jeg tror, jeg har set 2 film, jeg har givet 7, og en enkelt film, jeg har givet 4. Ellers ligger alt på 6. Jeg har set det i år. Okay. Alt. Sindssygt. Meget jævnt. Meget jævnt, ja. Filmår for mig indtil videre. Ja, fordi at jeg føler, at jeg har set mange over 6 stjerners film. Altså, I år. Som er lavet i år. Det er jo fra i år, alt det, jeg snakker om. Jeg snakker om film, der er udelukkende i år. Jamen, jeg har set noget fra i år. Det ved jeg ikke, om du har. Det tror jeg ikke, du har. Klassefesten. Til Klassefesten, ja. Var det en 6 stjerner? Nej, det var det ikke. Det var det ikke, det tror har du jeg. set en 6? Det tror jeg sgu, det var. Har du det? Ja, det tror jeg. Ja. Den tror jeg kun, jeg gav. Ej, jeg gav en 5. Jeg var inde og set den med mit arbejde. Vi snakkede jo sidste gang om, at jeg ikke havde set den, men jeg skulle ind og se den. Ja, du har set den nu. Og det var jo en god oplevelse, fordi at jeg sad ved siden af en tidligere kollega. Hun er ikke kollega mere, fordi hun er over 80. Okay. Og har arbejdet ude på fabrikken i 1000 år som maddame nede i kantinen. Ja. Og hun er mor til en af dem, der arbejder der, som også har sin søn arbejder derude, så det er sådan generationer af. Men hun, hver gang vi har noget, så hun stadigvæk inviteret med hende der. Og hun er med, og hende sad ved siden af, og hun var ved at brække sig. Ja, og det er det, den kan. Ja. Og det er det, den kan. Det giver en stemning, når du sidder i biografen. Jeg er 100% sikker på, at jeg har givet den 5. Ja. Og jeg er 100% sikker på, at jeg havde ikke givet den 5, hvis jeg havde siddet hjemme og set den. Nej. Det tror jeg ikke, jeg havde. Det er jo det, og Nikolaj Kopernikus, han lavede sådan et red carpet interview med Ekstrabladet eller sådan noget, hvor de spørger ind til det med anmeldelserne, hvor han siger, at han synes det, man kan godt høre på, man er godt klar over, altså hvis du skal skille den her film ad, de her film ad, filmteknisk, så kan man godt gøre det. Ja. Men han siger, det er der pointen. Det er ikke det der point, men han siger også det her med, at han synes, det er ærgerligt, at det er blevet sådan en, den skal bare slagtes, og den skal slagtes altså så grumt som muligt, ikke? Ja. I stedet for sådan at se den som værende, men det er jo, altså publikum elsker jo at se det her, og vi bliver fælles om, vi griner, og så at der er ekstreme plot holes i den, og det er ikke stor filmkunst, fordi det er ikke det skal være. Det er ikke det skal være, nej. Og det er en biografmagnet, publikumsmagnet, og folk de griner, altså jeg griner også helt enormt meget. Folk har en god aften i byen, altså. Men må jeg lige spørge dig om noget? Jeg har givet den 6 stjerner, ja. Har du lyttet til det, jeg sendte til dig? Nej, det glemte jeg alt om. Okay, ej, sorry. Fordi det er sjovt, for nu kommer vi lige tilfældigvis ind på det her, og det er lige præcis det, der blev slagtet i slutningen af den podcast, jeg sendte lydklippet til dig. Okay. Hvor du kunne høre hvor grimt man decideret kan vælge at stå og tale om den her slags film her. Nå, det er godt, jeg kan høre det til, hvis så vil vi sidde og snakke om det her i en time. Prøv at lytte til dig. Ja. Eller prøv at lytte til dig. Det vil jeg. Det gør jeg også, okay. Lyt til dig selv. Så. Ja. Prøv at lytte til det, og så kan det være, at vi lige kan vende det og det værste er, at jeg tænkte, fedt, det skal jeg lytte til, og det er fuldstændig glemt. Det første, når du nævner her, ja. Men det var lidt sjovt, fordi det var lige præcis det emne, det lige drejede sig om. Nå, skal vi ikke lave nogle anbefalinger? Skal vi ikke komme med nogle positive... Jeg kommer med hele mine 2. Hele dine 2? Ja. Jamen, så synes jeg skal starte, så. Skal jeg ikke gøre det? Gør det. Så vil jeg godt starte, og som sagt, jeg har set mange DVD'er, så det er lidt nogle gamle film, jeg har med. Jeg har ikke så meget helt nyt med, fordi de har, som sagt, som jeg lige sagde, de har ikke ligget så højt for mig endnu i år. Så jeg starter simpelthen med The Day After Tomorrow. Ja, den er god. Den er så god. Ja, den er fed. Den er så god. Den er godt lavet. Det er den faktisk. Ja, den er fra 2004 eller sådan noget. Den er fra 2004, og jeg var også overrasket. Altså selvfølgelig har den sine steder, hvor det ikke er så godt lavet, men altså, nu er jeg lige ved den at se Greenland 2, ikke? Mm-hmm. Som er fra i år, og altså, det skulle heller ikke meget bedre lavet nødvendigvis. Nej, og så... Der er nogle flodbølger og sådan noget, det er også noget, jeg sidder og tænker, det har jeg i hvert fald set lavet bedre end det der, ikke? Og det er endda en biograffilm fra 2026, ikke? Så The Day After Tomorrow, fantastisk godt lavet, og en fin historie. Jeg kan godt lide det der med, at han skal ud og finde sin søn, og jeg har helt glemt igen, og jeg har set den mange gange, men jeg har fandme glemt, det var Jack Gyllenhaal. Nå, har du glemt det? Ja, at der var sønnen til som 16-årig, eller hvad han er i den. Ja. Så ung i den. Ja, det er han helt vildt. Han har nogle valpekinder. Ja, men han gør det godt, og det er jo simpelthen, det er jo ham der, Roland Emmerich, som jo nærmest er blevet lige med katastrofefilm. Ja, altså katastrofefilm Godfather. Ja, han har altså Independence Day og Godzilla fra 98. 2012, ikke? Og den, der hedder 2012, ja. Den er altså også god. Og senest Moonfall, som var jo helt crazy. Den er ikke så god. Nej, men det var stadigvæk... han har smadret jorden så mange gange. Ja, han er meget glad for at smadre jorden. Og se de her ikoniske, altså frihedsgudinden, eller ikoniske bygninger, eller sådan noget, blive smadret og sprunget i luften, eller væltet af en flodbølge, eller hvad det nu er, filmen handler om. Eller blev mast af månen, der falder ned. Ham vil jeg gerne se lave en AI-film. Fordi så kommer vi også ødelægge alt, uden det skal koste noget. Det er simpelthen det, han er specialist i. Ja. Og jeg vil sige, at ud af alle de her film her,
Independence Day er nok den bedste. Men så vil jeg også mene, at The Day After Tomorrow kommer lige bagefter. Ja, og jeg har et svagt hjerte for 2012. Ja. Den kan jeg altså godt lide. Jeg synes, den er for lang. Den er sådan næsten 3 timer, tror jeg. Men jeg synes, der er noget over den, der kan noget i 2012. Det synes jeg. Så hvis man er til de her katastrofefilm her, og man ikke har set The Day After Tomorrow, så er det i hvert fald en kæmpe anbefaling fra Spektro. Fra Spektro, ja. Jeg har givet den 7 stjerner, og den kan ses lige pt. På Disney+. Okay. Så hvis man vil prøve at se jorden fryse til is, så er det der, man skal gøre det. Og statister bliver bombarderet af kæmpe, hvad hedder det sådan noget? Havl, ja. Ja, den er fed. Jeg så den sidste år, der var den i fjernsyn. Ja, jeg kunne godt se, det ikke var så lang tid siden, du har set den sidst. Skal jeg komme med en anbefaling, eller vil du lige brænde nogen af, før vi... Nej, hvis du tager en nu, så tager jeg 2 bagefter. Okay. Jamen, jeg vil virkelig gerne anbefale Hercules falder. Ja. Med den note, at det ikke er en film for alle. Nej. Der er nogen, der vil synes, den er gabende kedelig, og der er nogen, der vil synes, at den er... Altså sådan, der sker ikke en skid i den, og sådan noget. Men der er virkelig, den taler virkelig til nogen, og det er veteraner og pårørende til veteraner. Det er emnet. Ja. Hold kæft, det er håndteret godt. Det får brødre til at sådan... Ja. Den er ikke så god til at håndtere PTSD alligevel. Nej. Før når man har set den her. Vi var så betaget af den, og der sker ikke rigtig noget. Den på Nordisk Film? Vi lejede den. Nå, I lejede den? Ja, den er ikke på Nordisk Film endnu. Nej, for den er ret ny, jo ikke? Den er ret ny, ja. Vi lejede den for 49 kroner eller sådan noget. Okay. Dar Salim, måske årets danske præstation. Ja. Vanvittigt. Har jeg også hørt. Men, og han er jo også nærmest den eneste skuespiller med i den film, ikke? Ja, alle de andre, det er rigtige soldater og rigtige... Ja, eller folk, der spiller sig selv. Ja. Fordi det er jo det der med den, det er, at alt, der sker i den, det er fiktion. Men de ting, der sker i den, er ægte. Ja. Det vil sige, der er en scene, som de har brugt meget i markedsføring. Det er en scene, hvor han skal hejse et flag op sammen med sin søn, og så bliver sønnen lige pludselig virkelig, virkelig bange for ham. Det er sket i virkeligheden, for eksempel. Okay. Så det er oplevelser, forskellige veteraner har haft. Som det så er samlet i en historie. Yes. Han er en fiktiv person, men hans oplevelser er ægte. Men han fik også sygt meget gode anmeldelser i Filmnørdens Hjørne af Kasper Christensen, som siger præcis det samme, som du siger. Det der, altså, det er en film, der virkelig vil meget. Altså, det kan godt være, at der ikke sker meget i filmen, men der sker meget. Ja. I fortællingen. I hovedet. Jeg peger, men det her i hovedet. Og så leverer... Dar Salim har altid været god til at levere replikker utrolig autentisk. Og han har en scene i den her, jeg vil ikke fortælle, hvad det handler om, men hvor han ligesom åbner op altså til en person, men også til os. Fordi vi sidder også med spørgsmål om, hvad er det, der er sket med ham. Og den må han fortæller det på. Man sidder sådan lidt med den der sådan... Men den optager. Okay, godt. Men hvorfor gør den det der? Der var lige noget, der poppede op på computeren. Der kom lige en kort pause. Virkelig kort pause. For der var ikke nogen pause. Der var ikke nogen pause. Har den bare optaget videre hele tiden? Ja, den poppede op. Og det kan godt være, der var en eller anden glitchy lyd ved jer på et tidspunkt. Min lyd er blevet helt vildt høj og lav igen nu. Okay. Men det er godt, du kan se den derovre. Jeg kan ikke se den. Nej, det var det. Men det her, det får du lige klippet til. Så det, jeg klipper det lidt til, men de får stadig pausen, og det skal være lige så hårdt. I får lige en pause, og så er det slut. Ikke engang et sekund. Godt så. Det var udstyrt, der lige sprang lidt fra. Ja, og han leverer helt vildt autentisk. Han fortæller på et tidspunkt, hvad det er, der går ham på, eller hvad han har oplevet. Og det må han levere det på. Det er lidt ligesom at høre en person fortælle noget. Personen har ikke rigtig tænkt over, hvordan han eller hun skal fortælle det her. Nej. Det virker så uskrevet, når han fortæller det. Og det er bare... Og det gjorde han også i nogle enkelte scener i Underverdenen, den første. Der havde han også nogle replikker, hvor man sådan tænkte, det føles næsten for ægte, det må han levere det på her. Og det gør han bare skide godt. Så en kæmpe anbefaling. Og igen, man kan støtte op omkring dansk film ved at lege netop en dansk film. Ja. Men jeg har heller ikke, jeg føler heller ikke rigtigt, at jeg har set en film med Dar Salim, hvor Dar Salim ikke har været god. Altså, nej. Han virker som ret stabil skuespiller. Ja. Okay. Hvordan kan det være, du ikke så den i biografen? Ja, jeg ved ikke, hvorfor den lige... Nej. Det er jo ikke meget, jeg springer over, men lige den fik jeg så sprunget over. Der har måske været lidt andre ting. Ja, og det kunne også godt være sådan en film, der lige får et kvart sekund, og så er den ud igen. Ja, jeg tror ikke, den kører særlig lang tid. Nej, det tror jeg heller ikke, den gjorde, fordi vi så den, det skal vi se, og så... Altså, før vi nærmest nåede at kigge efter det, så var den væk. Ja. Jeg har givet den 9 ud af 10. Du har givet den 9 ud af 10, og det var højt. Men det sagt, det er ikke fordi, at jeg så føler, at alle kommer til at synes, det er en 9 ud af 10, men vi var bare sådan, det er en film, vi kommer til at huske. Ja. Og vi vil ikke kunne sige, hvad vi skulle sætte en finger på, fordi den er bare så godt fortalt. Fantastisk. Og så er den så unik. Jeg har ikke set sådan, det blev fortalt på den måde før.
Så det er bare ud og lege på VOD, hvis man har lyst til at se det. Er afsted? Yes, sir. Godt. Jamen, så fortsætter vi lidt med de gamle film. Ja. Jeg har set The Island. Ej, det er jo Michael Bay. Det er en kæmpe Michael Bay-film, som ikke ret mange snakker om. Hvis man skal snakke om en overset Michael Bay-film, så er det måske lidt den. Men det er også en, der har fået en kritik. Altså, den fik kritik, da den kom frem, og folk... Der har i hvert fald været mange, der ikke synes, den var så god. Jeg vil sige, det her er en af de, som kunne være en kandidat til en hovedfilm, man kunne have haft med. Ja, det er tæt på i hvert fald. Den er måske lige kendt nok. Ja, den ligger lige på grænsen, vil jeg sige. Men jeg synes, den er mega god. Altså, jeg synes, den er fantastisk action, og jeg kan godt lide stilen, den er lavet i. Man er ikke i tvivl om, den Michael Bay-film, bortset fra det. Men det er jo den her fortælling med Ewan McGregor og Scarlett Johansson, som er nogle mennesker, der bor i en bygning. Ja. De ved ikke, hvor de er. Nej. De er ligesom fået at vide, at de kan ikke leve ude. Jorden er forurenet, og man kan ikke være ude i... Nej. Men der er den her ø. Men der er øen. Der er en ø. Ja. Men alle kan ikke være ude på den her ø. Nej. Så folk bliver ligesom... der er et lotteri, der kører. Tilfældigt lotteri. Og så bliver det tilfældigvis... vender de adgang til den her The Island. Og så bliver de sendt afsted, og folk jubler og er glade og så videre. Men der er selvfølgelig en helt anden forklaring på det her. Og det skal jeg absolut ikke fortælle nu jo, fordi hvis du sidder derude og gerne vil se en god Michael Bay-film, for det synes jeg altså, det er. Det er det. Så skal jeg ikke fortælle handlingen jo, fordi det er jo lidt et plot twist, der er her. Og den er altså der er også Steve Buscemi er også med i, Sean Bean er med i, Michael Clarke Duncan er med i, og der er nogle, den er sådan til tider er den sådan lidt, nærmest lidt gyseragtig. Ja, det, noget af det, der kommer til at ske. Den er sådan lidt mystisk. Ja, jeg synes, den kan noget. Og den er ikke tilgængelig nogen steder lige nu til at streame, men du kan leje den på Blockbuster, Viaplay og Apple. Ja. Så der er masser af mulighed for at leje den, og jeg synes man skal prøve at se den, hvis man ikke har set den. Jeg har givet den 7 stjerner, og det var lidt lang tid siden, jeg har set den sidst, så jeg var sådan lidt, om jeg huskede den bedre, end den var, men det synes jeg ikke. Jeg synes virkelig, den holder. Jeg husker, jeg så den i biografen, og jeg husker, vi var meget imponeret over den. Og jeg synes, det der er fedt med den, det er det der mystikken. Så hvis man har tænker, den lyder spændende, jeg vil lige se lidt mere om den, lad være. Ja. Fordi at en del af det mystikken er i det der med, hvad er The Island? Ja. Man skal ikke have det spoilet. Nej, det ødelægger en stor del af filmen, ikke fordi det er sådan et wow, nej. Men det er bare, det er ligesom det, der også holder fundament, eller hvad det, momentet kørende i filmen. Det er præcis. Og hvis jeg så skal... Det er altså også en dobbelt anbefaling, ikke? Du er med. Du er med på mine anbefalinger. Ja. Det er godt. Og så hopper jeg videre, så tager jeg en til, og så kommer du til bagefter. Godt. Det er en film, jeg så i går. Ja. Og det er fra 2002. Og det er med Samuel Jackson og Ben Affleck. Er det noget... Filmen Changing Lanes. Nej, en thriller. Okay. Som lidt udspiller sig ved, at Samuel Jackson, han er en fattig, struggling black guy, der har været alkoholiker og nu er ædru, og skal kæmpe for at få sine børn tilbage, få lov til at have samvær med sine børn. Ja. Og så har vi Ben Affleck, som er en rig advokat, som har noget meget vigtigt sted. Han skal være med nogle meget vigtige papirer, for at hele hans liv bliver endnu bedre, og han kan blive endnu rigere, og han kan få råd til en båd. Og de her to mennesker, de skal nå noget. Og filmens titel, Changing Lanes, er fordi, at de to kører på vejen, og den ene skal skifte bane, og det ender så med, at de to kører ind i hinanden, og er med i et trafikuheld sammen, som gør, at ingen af dem når det sted hen, de skal være, og blamer den anden for, at de nu har ødelagt det her. Okay. Og det er en thriller, så du kan regne ud, at de begynder at gøre ting for at genere hinanden, som så eskalerer i slutningen af filmen. Den er ret god. Ja, den lyder også ret god. Den er ret god, og det er en ret fed præmis for filmen. Igen, ærgerligt, hvis jeg sidder og spoiler, hvad det er, de gør, og hvad der sker, så det vil jeg ikke gøre. Igen er det en film, der ikke ligger tilgængelig sådan lige til at streame, men den kan lejes på VOD, på Blockbuster og SF Anytime. Okay. Jeg har givet den igen 7 stjerner, og det er bare en rigtig fed thriller. Ja, den lyder også rigtig god. Det er den også. Du er god til at fange de der film, der man sådan tænker, så har jeg aldrig hørt om det der.
Og igen, det var også en film, vi kunne have brugt som hovedfilm. Ja, det var det nemlig. Ja. Så jeg har lidt den samme vibe som den film, vi skal snakke om senere. Ja, altså, det er rigtigt. Det er faktisk lidt rigtigt. Ja. Det er faktisk lidt rigtigt. Ja. Var det 2? Det var 2. Så er det min sidste. Så er det din sidste. Det er... så skal jeg prøve at se, om jeg kan sige det. Det er... Ja, det er meget svært at udtale. Ja, det er 2000 meters to Andrivka. Andrivka. Hvor ligger Andrivka henne? Det er i Ukraine. Det er den der dokumentarfilm, der vandt en Oscar sidste år. Det er den, du gav fuld smadre på den stjernerne. Den gav fuld plade. Den er fået 10 ud af 10. Ja. Og det er fordi, at jeg tror ikke, der kommer eller er en film inden for de sidste 5 år, som er vigtigere end den her. Hvis det er, at man skal se den, fordi det sætter lidt i perspektivet i krigen i Ukraine og dens betydning, og hvor fuldstændig fucked den krig, den egentlig er, og hvor brutal den er. For jeg tror, mange mennesker ikke ved, hvor brutal den krig, den er. Så skal man se den her. Den er grum. Okay. Den er ikke til sarte sjæle. Altså, jeg er ikke en, der får det dårligt eller noget som helst. Men jeg var sådan... Vi var ved at spise, og vi var lige ved at spise, da vi så den. Den er hård. Okay. Det var sådan, jeg tænkte, der er nogle mennesker, de vil få det dårligt af den her. Ja. Og det er ikke nødvendigvis, fordi det er så grumt, det du ser, men det er bare, det er så... Krig er så klamt. Ja. Altså sådan, det er så meningsløst. Ja. Og den er helt vildt godt fortalt. Okay. Altså, der er nogle karakterer, som du sådan bliver introduceret for, og du sådan tænker, nå, okay, hvem er de? Og du sådan, det. Og så, så scenen slut, så kommer det bare på sådan en sort skærm. Ja, han døde så 3 måneder efter optagelserne. Og så sker bare igen, og det sker igen, og det sker igen. Og man tænker, hold kæft, hvor er det sygt og meningsløst, det her. Ja. Det, den egentlig handler om, det er, at man skal følge en gruppe af ukrainske soldater, en enhed, der skal overtage en landsby. Så det er så kun 200 meter væk. Altså erobrer den tilbage. Ja, det kan man godt sige, ja. Erobrer den tilbage. Det er 200 meter fremme. Alt omkring dem er fuldstændig sønderbumpet. Lige på nær en sådan linje, der måske er 20-50 meter bred. Ja. Og det er den trærende, der de skal bevæge sig igennem, og de skal bare kæmpe sig igennem russere, der gemmer sig i skyttegrave hele vejen hen. Okay. Så de så når frem for at hænge et flag på en ruin, og så... Og sige, det er vores. Ja, og så er der bare flere 100 ukrainske soldater, der døde, bare for den lille... Når man sådan hører om, hvor stille krigen den står, ikke? Altså man ser de linjer, de rykker sig nærmest ikke på 5 år, ikke? Så ser man den dokumentar der, som er sådan... Ej, men der er fandme mange mennesker, der dør for de der små, få meter, ikke? Ja. Og det er en kæmpe anbefaling. Jeg tror, vi så den på DR. Ja. Så den er frit tilgængelig. Og det er... Men igen, den er ikke til sarte sjæle, men den er utrolig vigtig. Ja. Og jeg synes, at man skal se den for at forstå, hvor meningsløst krig kan være. Ja. Den er på noget, der hedder noget... Jeg er på USA. Øjeblik. Kan jeg lige hurtigt fortælle, hvor den er hen? Ja, den er på DR. Okay. Yep. Ja. Det var min sidste almindelige anbefaling. Man mærker jo lidt til dengang. Altså, vi har ukrainske folk på fabrikken i øjeblikket. Ja. Til at hjælpe dem med til at få en hverdag og have noget at lave og sådan noget. Så vi har 4 unge ukrainere ude og arbejde ud også. Men det er ikke også mellem 30 og 60.000 flygtninge, vi har fået i Danmark? Ja, det er en del i hvert fald. Det er en del, ja. Og vi har også af og til en ukrainsk eller ikke en ukrainsk børnefilm, men vi har en visning med gratis adgang for ukrainske børn inde i vores biograf en gang imellem. Det er rigtigt, ja. Så det er voldsomme sager, og det går ud over nogle alt forkerte mennesker. Ja, det er rigtigt. Hvor der nogle mennesker har stort svært ved. Og nu videre til noget helt andet. Ja. Krig og ødelæggelse. Jeg kommer lige med en PTSD-film. Og så kommer jeg bare med sådan nogle dumme amerikanske film her. Nej. Det skal der også være plads til. Ja. Jamen, nu går vi til den eneste film, som er ny, jeg har set, som jeg også vil anbefale. Yes. Og det er, jeg har været på Prime og se den nye film, der hedder The Wrecking Crew. Med det er rigtigt, ja. Jason Momoa og hvad hedder han? Chris. Nej, han hedder Batista. Dave Batista. Dave Batista, ja. Nu forsvandt navnet lige der. Dave Batista. Og de to, de spiller et brødrepar. Ja. Som bor på Hawaii. De er fra Hawaii. Deres familie er fra Hawaii. Og de har en far, de ikke har set noget til i lang tid, som i starten af filmen blev myrdet. Okay. Og så den ene bror, han er sådan en lallebror.
Det må være Momoa. Og politimand, og det er Momoa, ja. Og den anden, han bor på øen og er seriøs, og tager sig af sin familie, og har familie og sådan noget. Ja. Og det er selvfølgelig Dave Bautista. Ja. Men de skal så slå sig sammen for at finde ud af, hvem der har slået deres far ihjel, og hvorfor. Ja. Og det involverer jo så, som jeg også lidt snakkede om, det var en af de her film, jeg sagde, jeg så frem til at se sidste gang. Okay, det kan jeg godt huske. Og der snakkede vi lidt om, at det indblander lidt den japanske Yakuza, og en eller anden mærkelig årsag, Claes Bang, og så videre. Det er rigtigt. Og det gør det også, og det er meget underholdende. Altså, det er meget underholdende, og de er sgu ret sjove, Bautista og Momoa i den her film her. De er sådan virkelig, de kan ikke udstå hinanden, de hader hinanden voldsomt. Ja. Og der er nogle ret brutale slåskampe og sådan noget med i, som gør det ret underholdende. Der er også noget lidt for meget CGI, store eksplosioner og biljagter ude på en motorvej og sådan noget, men det er jo sådan, omstændighederne er i dag. Det er jo ikke så forfærdeligt, som det kunne være. Nej. Altså, der er lidt, hvor man tænker, det var faktisk lidt fedt, hvis lige dæmpede det lidt, hvis det ikke skulle være så kæmpe stort, fordi det er ikke nødvendigt. Men ganske underholdende. Ja. Og jeg er oppe på 7 stjerner til den, faktisk. Ja, men jeg synes også, der er mange... Jeg synes, den er blevet nævnt meget. Den er nævnt. Altså den er også lige helt ny. Jens fra række 8 gav den også 7 stjerner. Og okay. Så altså, den er sgu underholdende nok. Ja. Det er absolut værd at se, hvis man vil have sådan en body-action-komediefilm. Når det gjort godt, så kan det også blive rigtig godt. Det kan det. Ja. Men altså, den kunne jo have... Altså, igen, hvis det ikke var alt det her med, du ved... bare spytte en masse ting på, og en helikopter, og store eksplosioner og sådan noget. Hvis de holdt det lidt mindre, men fedt, så ville det altså være et par stjerner. Meget let købt. Ja. Altså, filmen vil meget nemmere blive lige lidt bedre. Det er bare sjovt, som om, at det er som om, nogle af de der filmproducenter, de bliver blinde på det. Ja. Ej, det skal være der. Men jeg ved ikke, om det er en pengeting. Altså, det kan ikke rigtig regne ud, om det er, fordi at... Men det må alle dage være billigere ikke at lave. Jamen, det tænker med CGI. Fordi hvis de bare lige laver et par fede bileksplosioner med en sådan benzineksplosion der, så ser det jo så fedt ud i slow motion på, altså kan vi jo se fra de gamle 90'er film, ikke? Det ser jo stadigvæk federe ud nu, og så der se sådan en slow motion scene fra Con Air eller The Rock eller sådan noget, frem for at se noget nu her 20-30 år senere. Ja. Altså, det kan bare et eller andet. Ja, men der er noget tekstilt ved det, altså som CGI oftest ikke får med. Ja, altså, sådan er det bare. Ja. Og det er lidt sjovt, fordi lige nu snakker vi jo så røv meget om AI, altså, og vi sidder og ser de her videoer, der er blevet lagt ud på nettet af Trump, der laver alle mulige ting, eller Brad Pitt og Tom Cruise, der slås, ikke? Ja. Og vi sidder og kigger på det og siger, det er vildt, man kan jo ikke se det ikke rigtigt. Nej. Men eneste gang vi ser en film, hvor der er CGI, så kan vi så nemt se det ikke er rigtigt. Så jeg forstår ikke, hvad det er, der går galt her. Fordi man skulle jo tro, at så burde de jo også kunne lave en goddamn eksplosion nu. Ja, og det kan de jo også sagtens jo, men det er jo kompensationen, ikke? Altså det er, hvis det ikke de får sat det ordentligt sammen. Oftest, når man sådan hører folk i branchen snakke om det, så handler det oftest om i langt stykke hen ad vejen miskommunikation. Altså det er instruktøren, eller producenterne, der ikke forstår... Så det er simpelthen dumme fejl. Ja, det er simpelthen dumme fejl. Fordi hvordan kan T-Rexen i Jurassic Park fra nogle af 90, ikke, se så flot ud, og så kan du have en film i dag, hvor der er noget, der ser helt til hunden ud. Ja. Hvor man sådan, der er næsten 40 års forskel på de to ting. Hvordan kan... Det virker vanvittigt. Ja. Og det er jo igen det der med, begrænsninger skaber nogle gange et bedre resultat, end ikke at have begrænsninger. Ja, det er rigtigt. Ja. Yes. Jamen, det var... Var det din sidste anbefaling? Det var vores anbefalinger. Jamen, så skal vi faktisk videre til. Og her kommer de udvalgte 3. Da. Episodens 3. Ja. Yeah. Og den starter du. Okay. Jeg starter simpelthen med det, der hedder 3 ud af 4. Det ved jeg godt, hvad er. Hvad er det? Det er, du har set resten af Klassefest-filmen. Yes. Ja. Og du er glad. Ja, jeg vil sige, der er 3 ud af de 4 film, der er værd at se. Okay. Statistikmæssigt, der er det jo faktisk bedre end en Q-filmen. Der er det kun 3 ud af 6. Der er faktisk over halvdelen, der er værd at se her. Der er færre film, der gør godt med, det ved jeg godt, hvad det er. Men... må jeg gætte på, hvad for en af dem, du ikke synes, der er værd at se så? Ja. Jeg vil gætte på 3'eren. Ja, den er skrækkelig. Okay. Den er faktisk, enig. den er faktisk ikke god.
Jeg ved ikke, hvad fanden der er gået galt der. Nej, det er mærkeligt. Ja, virkelig mærkeligt. Ja, så er den sådan en højskolefilm. Okay, det køber vi ind på. Kører lidt i stampe. Okay. Så lige pludselig, så er det sådan en, du ved, sådan et... hvad er den hedder, den der, hvor de skal slippe rundt på ham, det lidet. Ja. Type film. Ja. Men jeg forstår ikke, hvad det er, de vil med den film her. Selvhenter, er det ikke det, den hedder? Den danske? Altså, nej, jeg tænker faktisk den amerikanske. Weekends at Bernie's. Det er sådan, du ved, den vibe, hvor det er sådan, haha, du skal lige huske, gammelfar herover. Og så er der så den underlige barndåb med Barbie and Baby, og altså, det er så... Og den scene der skiller sig så meget ud, for det føles som noget helt andet. For så lige pludselig, så er der Anders W. Bertelsen, som er hovedpersonen, føler man lidt. Ja. Man føler sådan, det er 2 forskellige film, der er klippet sammen til en-agtigt, ikke? Ja. Men nej, jeg har set dem alle sammen, og jeg synes, 1'eren, 2'eren og 4'eren er værd at se. Ja. Men også fordi 4'eren, til trods for, at de har haft 10 år til at lave 4'eren, så er der er nogle plot holes i den, men der er sådan 2 meget store plot holes i den. Og den ene er jo sådan, altså sådan, det er sådan en, den fejl laver du ikke i den 4. film i rækken, og så er det ikke, når du har haft 10 år til at lave den. Den 4. film, en lille spoiler, der er Troels Copernicus' kones forældre, de skal holde noget guldbryllup. Ja. Og deres største ønske, det er jo, at de skal komme og optræde, den trio her. Ja. Men i den 3. film, der kender hun ikke vennerne. Der kender hun ikke Nikolaj Copernicus' venner, Anders W. Bertelsen og Troels Lyby. De gamle sidste, det har jeg simpelthen ikke lagt mærke til. Men det kan man huske på den scene der, hvor de glæder sig ud som læger, og de er med til den der fødsel der, hvilket også er super bizarrt. Ja. Og der kommer de jo ind til hende, og så er de sådan, når I er lægerne, eller jeg bliver vi, du ved. Ja. Men du kender dem. Det finder vi ud af i den næste film, at du kender dem fra tidligere. Ja. Kæmpe plot hole. Ja. Altså, hvad fanden sker der? Men han sagde du ikke lige, han havde sagt på The Red Carpet, der var ikke noget kontinuitet i de her film her overhovedet. Han havde ikke selv sagt det. Jo, det er der jo alligevel lidt, ikke? Men jo altså Nikolaj Copernicus' kone skifter jo for hver film, kan man sige. Men jeg synes bare lige den der, det er godt nok, fordi det er jo et bærende element i 4'eren. Ja. Altså sådan, ja. Og det havde det ikke behøvet. Nej. Nå, det er ligegyldigt. 1, 2 og 4'eren. Må jeg spørge, hvad for en du synes, der er den bedste så? Det er 4'eren. Det synes du er 4'eren? Ja, det synes jeg. Okay. Så 2'eren og så 1'eren. Nå, jeg kan bedst lide 1'eren. Ja, men 1'eren, den har lidt... for mig har den sådan lidt nogle opstartsproblemer. Ja. Den har lidt rejsningsproblemer for at holde i deres terminologi. Jeg synes, den har nogle tidspunkter, hvor den bliver lidt akavet, for den prøver at være noget, den ikke helt er. Ja. 2'eren er super ambitiøs. Den føles jo den føles virkelig filmisk også. Den er flot filmet, og den føles super ambitiøs, 2'eren. Mm. Og så 4'eren, den er sådan lidt en mellemting mellem 1'eren og 2'eren. Okay. Ja. Men jeg synes, 4'eren er klart den sjoveste. Jamen, altså, der blev delt med at grine meget i biografen, der jeg så den. Ja. Altså, det gjorde der virkelig. Ja. Men der er også nogle totalt absurde scener. Altså, helt vildt. Det er helt crazy, hvad de laver. Altså. Ja. Det er så... Det er lidt det her, som vi snakkede om, det der med humoren, om den fanger en eller ikke fanger en, og man skal lade være med at gøre det her til en dummere film, end det er. Mm. Fordi det har jo noget at gøre med den humor, fordi jeg kan jo for eksempel ikke, jeg kan jo ikke klare at se Klovn. Nej. Det er simpelthen for pinligt for mig. Ja. Altså det er sådan noget med, at når jeg sidder og ser Klovn, så vender alt ind i mig. Ja. Fordi de simpelthen er på den måde, de er på. Mm-hmm. Så det, jeg synes overhovedet ikke, det er sjovt. På nogen som helst måde. Nej. Jeg er stone-faced, og jeg har set alle 3 Klovn-film, og jeg har ikke grinet en eneste gang af noget af det. Nej, okay. Så det har jo virkelig meget at gøre med det. Er der nu nogen, der synes, det er det sjoveste i hele verden, jamen så er det jo sådan, det er jo. Det er jo det. Og det kan man jo ikke rigtig argumentere for eller imod. Og hvis man ikke kan lide heller, altså hvis klassefestens humor heller ikke er for en, jamen så er det også, du er også tosset så at se den derhjemme. Yeah. Altså sådan, hvis du absolut skal se den, ligesom i mit tilfælde, så skal man se den i den setting, der giver mening, hvor den skal præsenteres ordentligt. Ja. Og så kan man så sige, men hvor fanden har du så set de 3 andre derhjemme? Jamen det er så taget i lyset af, at jeg samtidig med tænker, okay, men nu tager jeg du give den en chance. Ja, nu tager jeg giver den en chance, også fordi jeg vil gerne prøve at råbe højt for dansk film. Og også fordi, at nu har du i mange år talt om de her film, og givet din holdning om de her film, uden at have set dem. Ja. Men nu har du rent faktisk set dem. Ja, og min holdning er sådan set den samme. Altså min holdning er stadigvæk, at
Jeg er ikke så irriteret, som jeg måske har været i forhold til, at det her, hvor skattekroner går til. Nej, du var lidt irriteret på, at de eksisterede. Ja, det er lidt den samme kritik, folk har på kongehuset. Du ved. Er det mine skattekroner går til? Ja. Og sådan, nu glemmer du det, så lige tage det i det hele billede. Ja. Inklusive mig selv, ikke? Ja. Kongehuset, vi bruger mange skattekroner, men kongehuset vurderer sig at være en milliardvirksomhed. Vi bruger millioner på dem, de tiltrækker milliarder hvert år. Så på den måde, så kan du argumentet med, de bruger mine skattekroner, det er et dårligt argument, fordi de tjener mere, end de bruger. Og dansk film har nogle penge, der skal en pulje for, at vi kan lave nye danske film. Og hvis vi ikke laver de her film, der tjener rigtig mange penge, så er der ikke penge til dem, der ikke tjener så mange penge. Så på et eller andet tidspunkt, så får vi vores trull. Ja! I København. Kæmpe reboot af Reptilicus. Ja. Så lige for at gentage os selv fra en episode eller 2 siden, så kan vi få nogle flere film som ala den der western Salvation. The Salvation. Ja, hvor danskerne eksperimenterer. Ja. Det vil vi gerne have noget mere af. Det er hyggeligt. Ja. Det vil vi godt lide. Nå. Yes, jamen så tager vi denne episodes levefilm. Ja, tak. Fordi nu, det kommer bare i løbet af i år. Ja, hver episode kommer til at have en levefilm. Der er en levefilm hver gang. Ja, okay. Og det har der været. Ja. Den første var Titanic. Sidste gang var det Gangs of New York. True. Og den her gang, der er det Blood Diamond. Og den den er god. Ja, den har jeg faktisk ikke set. Har du ikke set den? Nej, men jeg arbejdede jo i biografen dengang, den kørte. Mener jeg. Tror jeg. Nu er jeg lidt tvivl. Altså, jeg var så overrasket. Det er så lang tid siden, jeg har set den sidst, at jeg egentlig ikke har... Jeg har givet stjerner inde på IMDb i mange år. Men det er længere tid siden, jeg har set den her, så jeg havde ikke noget... Jeg kunne ikke se, hvad gav jeg den sidste gang eller noget. Nej. Jeg har altså givet den 9 stjerner. Wow. Jeg var helt rørt over den. Jeg sad ude på kanten af min sofa. Den er så spændende. Ja. Og udover at Leonardo er pissegod, som han plejer at være, stabilt, men så ham, afrikaneren, eller ham der spiller, han spiller afrikaner i filmen. Jeg ved ikke, om han er afrikaner i virkeligheden. Det tror jeg, han er. Ham der, Jimon Hounsou. Ja, ham der er med i ham, der også er med i Galaxy. Ja, og Gladiator jo. No. Jo, og ham der er hans ven i Gladiator-graven der. Jeg skulle da rigtigt, ja. Han spiller altså åndssvagt godt. Ja, okay. Jeg er næsten ved at tude hver gang, at der kommer en ny udfordring for ham, fordi han blev jo revet væk fra sin familie. Hans dreng blev taget ind til de her børnesoldater, og det eneste leve ved med ham, det er, at han vil have ham til. Det er jo ham, der her i den her film finder den store lyserøde diamant, som alle gerne vil have fat i. Og han tager den, han gemmer den, og der er ingen, der ved, hvor den er. Leo, han redder ham ud af fængslet, som han er havnet i. Men med den bagtanke, at han jo skal have den her diamant her. Ja. Så altså, Leo er jo helt egoistisk, og faktisk, næsten bad guy i den her, til at starte med. Men deres rejse sammen, og hans jagt på at finde sin familie, finde sin kone og sin datter, som er flygtet et eller andet sted hen, han ikke ved, hvor er, og finde hans søn blandt de her soldater, som har taget hans søn til fange og har hjernevasket ham til at være børnesoldat. Og du ser jo, der er så mange scener i den her film, hvor børn, små drenge på 10, 11, 12 år, står med geværer og skyder folk. Skyder andre børn. Og den er så vild. Ja. Og de spiller så godt. Og den er spændende hele vejen igennem. Hvem er nu, der instruerede den? Det ved jeg faktisk ikke. Det har jeg ikke. Jamen, det kan jeg lige undersøge. Du kan bare lige fortsætte, så kan jeg lige slå den op. Den er jo... Den udspiller sig jo lidt ved, at Leonardo også møder Jennifer Connelly, som spiller en journalist i den her film, som også er med til at påvirke Leos tankegang og påvirke hans følelser, som til sidst gør, at de her 3 mennesker, Leonardo, som arbejder for diamantvirksomhederne, og Jimon Hounsou, som jo så er en af dem, der går ud over, og så Jennifer Connelly, som er journalist, som prøver på at fortælle resten af verden, hvad der foregår hernede. Ja. Og der foregår jo det, at rige mennesker, diamantdistributører, de har slavelignende forhold for de her afrikanske folk, der bor nede i de steder, hvor der er det, der hedder konfliktdiamanter, bloddiamanter. Og de blev jo dræbt på stribe i landsbyerne for at simpelthen gå rundt og tvinge folk til at arbejde ude på de her steder, hvor de leder efter de her diamanter. Og når de så får diamanterne, så sender de dem til London, i hvert fald i den her film her, og så er historien i det, at de her, der distribuerer og sælger diamanterne, de har en kæmpe sådan
hvor de bare gemmer diamanterne, for der må jo ikke eksistere for dem. De skal være sjældne, for de har en høj værdi. Så de holder prisen og sjældenheden kunstigt oppe ved at holde skjult, hvor mange diamanter de faktisk har. Og så holder de prisen kunstigt op på den måde, for at tjene endnu flere penge. Ja, klart. På folk, der bare ikke tjener nogen penge på at finde det til dem. Altså, det er så frygtelig en historie. Og det er jo sådan, det sikkert foregår. 100%. Altså, der er i hvert fald, det er jo bygget på ikke en sand historie, men det er jo bygget på virkelige hændelser. Ja. Ikke? Så det er jo en sindssyg film, men den er virkelig, virkelig, virkelig god. Ja. Du sælger den også virkelig godt. Jeg var helt væk. Jeg kan huske, at sådan traileren, de sælger den lidt for meget som en action. Men der er også meget action. Ja, selvfølgelig, men jeg tror, at når jeg så ser, at den har 8 ud af 10, tror jeg, på IMDb, så sidder man og tænker, det er ikke en umiddelbart sådan en film, den markedsfører. Nej. Altså, giver det mening? Nej. Altså, fordi hvis det er 8 ud af 10, så tænker man, så er det action med noget fyld. Altså, meget fyld, ja. Og det er, som jeg siger, jeg vil også give Jimon der meget af æren for, hvor meget man føler med ham, fordi han spiller sygt godt. Ja. Altså den måde, han græder på og roer og bliver helt... Han kan jo ikke styre sine følelser, når han pludselig står i de her situationer. Han er jo flere gange sætter han jo alle andres liv på spil, fordi at for eksempel, de leder efter hans dreng, og pludselig finder de drengen, men han kan jo ikke bare løbe ind midt i en lejr fyldt med soldater og hive sin søn ud, uden at det har konsekvenser for også de andre mennesker, han har med sig. Han bliver nødt til at keep it cool, og ligesom lave en plan for, hvordan får vi fat i ham, men det kan han slet ikke op i sit hoved, der er min søn er lige der, jeg skal bare have ham, og det skal bare være nu, og det spiller han så godt. Nice. Jeg får kuldegysning bare at snakke om det. Du sælger den virkelig også godt. Hvis man ikke har set Blood Diamond, så skal man satme få det gjort. Kom i gang for helvede. Få det gjort. Den kan lejes, og den kan lejes på Apple, på Blockbuster og på Viaplay. Edward Zwick hedder instruktøren. Det er instruktøren. Ja, det er ikke lige et navn, der umiddelbart siger mig noget. Nej, men hans katalog siger der noget. Okay. Love and Other Drugs, Jack Reacher, Never Go Back. Okay. Defiance med Daniel Craig. Ja. Sådan lidt forskellige de der... Okay. Der er ikke nogen af dem, der er på niveau. Nej, det er der ikke. Det vil jeg også sige med det samme. Det lyder klart som om, at Blood Diamond er hans største bedrift her. Det er bare sådan, han har bare lavet en film, så han bare var sådan... Ja. Det kunne jeg også. Det kunne han også. Det kan han i hvert fald. Alright. Right, så er det din tur. Great. Jeg har... episodens dummeste placering af overvågningskamera. Episodens dummeste placering af overvågningskamera. Ja. Alright. Og den lader jeg summe, til vi snakker om hovedfilmen. Så må du tage den næste. Okay. Ja. Okay, ja, spændende. Ja, jeg ved jo godt, hvad du snakker om, så, men ja. Så vi kører bare videre med det samme? Ja. Okay. Jamen vi har ikke advaret mod at spoile 3. gang, så kan jeg ikke begynde at spoile. Vi kan ikke begynde at spoile, nej. Jamen, det er fint, så tager vi min episodens, hvad er meningen med livet? Okay. Ja, det lyder stort. Ja. Det er ikke så stort. Nej, okay. Fordi det er, hvad er meningen med livet for en hund? Er det... Har du set A Dog's Purpose? Nej, men jeg har virkelig været tæt på. Og den ligger inde på en nordisk film-appen, jo. Ja, og der er 2, ikke? Ja, det har jeg ikke set. Der er 2, men det er ikke en fortællelse, det er en ny fortælling. Ja, okay. Ja. Men jeg har simpelthen set A Dog's Purpose. Ja, vi har været tæt på at tage den mange gange. Jamen, det skal jeg gøre. Okay, den er vel noget værd? Ja, det synes jeg absolut, det var. Okay. Det er lidt sjovt præmis, men ved du, hvad præmissen er? Ikke rigtigt. Okay. Jeg fortæller, hvad præmissen er, og så siger jeg ikke mere om filmen. Ja. Men præmissen er det, at det er ligesom at se den gamle film, den der, hvem taler nu, eller hvem er der snakker. Altså, hvor du har en film med en baby, hvor du hører babyens tanker. Ja. Eller du har What Women Wants, hvor du hører kvinder, han kan høre kvinders tanker. Yes. Her, der er det hundens tanker, du hører som ser, når du ser filmen. Okay. Så du hører simpelthen, hvad hunden tænker. No. Så når der står en mand med en bold, og står og siger, hent bolden, og hunden, den er en valp, så står den op og kigger på den. Hvad vil han? Ja. Hvad prøver han på at få mig til? Altså, du hører hundens tanker om, hvad fanden er det, der foregår? Hvorfor opfører de sig mærkeligt? hvad er det, de vil have mig til? Og så videre, så videre. Men det, der er specielt ved den her hund, eller den her film, det er, at det er den samme hund, der liv, du ser og dø, og så kommer den over en ny hunds krop, altså den bliver genskabt igen og igen og igen. Så i den her film, der ser du 5 forskellige hundes liv, hvordan de arter sig alt efter, hvilken ejer de ender med at få. Ja. Men det er den samme hunds hjerne, der ligesom flytter sig videre til den. Reinkarnation. Ja, lige præcis, men den glemmer ikke sit forrige liv. Den bliver ved med at kan huske. Så den samler det her med purpose. Ja.
hundens konklusion, når du når filmens slutning, det er en konklusion af alle de forskellige liv, den har haft. Som politihund, eller som hund til en lille pige ude på en gård, eller til en drug addict inde midt i storbyen, og så videre, og så videre. Ja. Liv, hvor den er blevet behandlet som det bedste, den overhovedet kunne i hele verden, eller et liv, hvor den ejer den ender med at have pisselig glad med den, når den bare står bundet ude i haven i al slags vejr for evigt, og næsten ikke får mad, og så videre. Ja. Så alle de her ting her, de bliver så bundet sammen til sidst i filmen. Ja. Virkelig fint fortalt. Det lyder også lidt barsk. Og det er den også til tider jo, og du ser jo, altså nu, du ser jo som sagt, du ser livet, men du ser også hunden dø 5 gange, og familien skal tage afsked, eller hvad det nu er, og nogen er ligeglade med, om den dør, og andre, og så videre. Så ja, der er lidt af det hele, og det er jo en film, der så også ændrer meget karakter. Fordi den første del af filmen, så er du, og nu er det bare noget, jeg siger, det er ikke det, der sker i filmen, men den første 5. del af filmen, der er du måske hjemme på gården, hvor alt er idyllisk, og der er andre dyr, og den hygger sig. Den næste del, der er en politihund, så der sker jo så en masse polititing, og skyderier og alt muligt. Og så er der det der med, at jeg siger, at den kommer hen til nu, hvor den nærmest bliver mishandlet og så videre. Så det er jo mange forskellige slags film proppet ind i en. Ja, det er rigtigt. Så altså, jeg kunne godt lide det. Jeg synes, det var meget sjovt at se. Og der er... altså, den eneste person, der sådan er en stor stjerne, man kender, det er Dennis Quaid, men han har ikke nogen sådan større rolle i filmen. Han er jo bare med i en af de her historier. Og hunden skifter også race hver gang. Ja. Altså fra at være en stor... der er en golden retriever på Retriever, til at være en schæferhund, når den er politihund, eller være en lille bitte et eller andet race, ikke? Så altså, det er heller ikke den samme hund hver gang og sådan noget. Men det er den samme. Men det er en engelsksproget film, ikke? Den er engelsk, ja. Ja, okay. Hvem spiller hunden? Ved du det? Altså, hvem lægger stemme? Nej. For det er alligevel en stor rolle, ikke? Jo. Det er en eller anden, det er vist en komiker, så vidt jeg ved, en der normalt laver komediefilm. Ja. Men det fungerer fint. Så altså, jeg synes, det var meget interessant. Og den ligger på Nordisk Film, og jeg tænker, det er meget for dig, når du nu er et hundemenneske. Jeg er meget et hundemenneske, du. Og den kan også ses, og det her, det er alle sammen streaming, det er ikke noget, du skal betale for, men den ligger både på Nordisk Film, den ligger på Viaplay, og den ligger på Prime. Ja, Viaplay har den ligget i et år. Men hvorfor har du ikke set den da? Vi har været så tæt på mange gange. Jeg tror også, jeg har været sådan lidt frygt for, jeg har nok ikke lige set dens rating, men jeg har også været lidt frygt for, at bliver det sådan noget CGI-hund. Nej. Det er jo ikke det hund. Det er ikke. Så det er så fint, det hele. Jeg har givet den 7 stjerner. Altså, den er så fin. Ja, okay. Det er Josh Gad. Ham den lidt overvægtige komiker. Jamen, altså, navnet sagde mig ikke noget. Men da jeg så billedet af ham, jeg har selv googlet ham, da jeg har set filmen. Han har en genkendelig stemme. Man ved godt, hvem det er, når man ser ham. Men navnet er ikke lige sådan et, der lige... Nej, det er rigtigt. Fangede mig det. Jeps. Ja. Så er det dig. Min sidste episodens... Det her, det er den værste film at lukke ud til. Okay. Og det er... Og med biografen. Ja. Og ikke om du kan regne ud, hvilken det er. Det er den værste film, fordi den er frygtelig sørgelig, eller fordi folk er synes, den er lort. Nybagt far. Er det... Nej. Marty Supreme. For man står derude, og så kommer du åbner op, og så er det bare babygrød på babygrød. Jeg ved ikke, hvad der sker i filmen. Men det lyder som, det er 8 babyer. Og det er ikke Billys alder baby, det er jo spædbarn baby, der bare skriger og græder. Ja. Altså, så jeg sagde til Marianne, jeg lukkede med, og sådan, jeg kan mærke det inde i maven, altså det slår knuder i maven, at høre det her. Altså det går sådan helt ind i fysiologien i kroppen. Det var sådan, jeg spurgte en af gæsterne, så, altså, hvorfor er der en lille baby? Hvad er det, der foregår? Ja. Og det var, fordi han har boldt damen tyk, siger han så var. Så tog han lige det værste af brøden der, det var dejligt. Ja. Det betyder stadigvæk ikke noget. Ja, den gør det igen, men denne gang slipper jeg så for en pause. Ja, det er godt. Altså, jeg har jo været inde og set Marty Supreme, jo. Ja. Har du set Uncut Gems? Ja. Den har du set? Ja. Godt. Så har du meget viben af den her film også. Okay, jeg var ikke så glad for Uncut Gems. Nej, og jeg er heller ikke så glad for Marty Supreme. Som så mange andre er. Men der er jo rigtig mange, der er virkelig glade for Uncut Gems også, jo. Altså, det er helt vildt. Så det er nok det samme folk, så hvis man er glad for Uncut Gems, så er Marty Supreme lige op ad din boldgade. Ja, okay. Men jeg har det som dig. Ja. Men det er det der meget, du ved, stressende. Altså, der foregår bare 1000 ting på en gang. Yeah. Og så er Marty Supreme, altså karakteren, lidt et røvhul. Altså, ligesom Adam Sandler også er i Uncut Gems. Så man holder ikke rigtig med hovedpersonen, når man sidder og ser filmen heller. Man synes lidt, han er dum svin. Okay. Og det gør altså noget for mig, når jeg ser en film, om jeg er investeret og holder med den person, jeg følger. Ja.
Men der er mange, der godt kan lide den, så... Er det samme instruktør? Det er Okay, det er jo de der brødre der jo. Det er jo de der... hvad det hedder. Skal jeg finde dem? Ja, gør det lige. Marty Supreme. Brødrene. The Marty Supreme Brothers. Dut. Det er så irriterende, jeg har hørt deres navn 1000 gange her i den her uge her, fordi... Safdie Brothers. Safdie-brødrene, ja. Ja, det er rigtigt, ja. Men det er jo, de har jo delt sig op jo. Jeg skal lige sige, at det er kun ham den ene. Det er kun den ene, fordi den anden lavede jo den wrestlingfilm med Dwayne The Rock Johnson, The Smashing Machine. Nej, det er så den anden. Ja, okay, ja, men... Så de har begge to lavet en sportsfilm. Sjovt. Men hvad for A24, begge to også. Er den kommet, den der Wrecking Machine? The Smashing Machine. Den er kommet ud, så du kan se den på stream nu. No. Altså, du kan lege den på VOD. Det er nogen, der roser det, men det føler, at det var meget snakket om. Og så det er meget få. Altså, den var ikke nogen succes. Nå, det var den ikke? Nej, det var den ikke. Nå. Jeg har også set den. Okay. Alright. Men det var så noget til mig. Det er din sidste. Jeg har en med. Ja. Og det er den her episodes monsterfilm. Okay. Ja, fordi nu har vi både anbefalet zombiefilm, vi har anbefalet vampyrfilm, og vi har anbefalet Frankenstein-film, og nu vil jeg gerne anbefale en mumiefilm. Sådan. Ja. Er det en ny mumie, eller hvad? Nej, det er den. Brandon Fraser-mumien. The Mummy. Ja. Brandon Fraser og Rachel Weisz i altså det mest Indiana Jones-agtige mumie-eventyr. Den er bare underholdende, og den er bare stadigvæk god. CGI'en er frygtelig, faktisk. Jeg husker den slet ikke. Det er ved at være lidt lang tid siden, jeg har set den sidst. Og altså, det er ikke alt CGI i den film, der er ældet skide godt. Nej. Men den gør også nogle ting, som var lidt forud for sin tid. Ja, den tager virkelig også munden fuld. Ja. I forhold til, hvad man kan. Munden fuld med sand. Men historien, og som jeg siger, det her Indiana Jones-agtige eventyr, og komikken, ikke mindst komikken i den er jo pisse sjov. Ja. Og der er så mange gode lines og jokes i den, som er virkelig underholdende. Så altså, jeg har givet den 8 stjerner, og jeg elsker at se den. Altså. Det er en af de film, når jeg tænker tilbage på den, så kan jeg kan ikke se billederne for mig, uden at der er sådan VHS-skrald på. Nej. Fordi... Men jeg tror også, den gør sig bedre på en VHS. Ja, fordi det når rigtigt, du nu har fået den på Blu-ray og sætter og ser den, så er det ja. som om, at de her CGI-ting, de træder lidt mere frem. Altså, du lægger mere mærke til, hvor meget bedre det kunne have været. Det burde man gøre, når man spiller moderne spil, men det er et spil, som skal forestille et ældre spil. For eksempel sidste år, der kom der Terminator 2, Dark Fate. Et spil baseret på Terminator 2, men som lavet som sådan en gammel Super Nintendo pixel art spil. Og der kan man putte sådan et filter på, så det ligner sådan en gammel CCRTV-TV, hvor der er sådan scanlines og alt muligt. Og grunden til, at man kan gøre det, er jo en ting, det er jo gimmicken i det, men også fordi, at pixel art, de pixelerede billeder der, de ser jo bedre ud på sådan en tv, fordi det får det til at flyde sammen, så det ser ikke så kantet ud. Nej. Og det burde man jo også gøre med dårlig CGI-film. Ja. Man lige kan putte VHS-filter på. Ja. Hold da op, det er god CGI, det her. Nu ser det helt ens ud. Perfekt. Men altså, bortset fra det CGI, og det kan jeg sagtens leve med, fordi det er en film fra 99, altså fra 1999, og det er sgu bare underholdningsværdien i det. Og den har 3 efterfølgere. Den har 2 efterfølgere. Den tredje, det er den, der vil komme nu her. Ja. Hvis den kommer. Ja, det tror jeg, den gør. Tror du, den gør det? Det tror jeg, den gør. Altså, den ligger som, den er inde på IMDb. Ja, men det er rigtigt, men det er der bare mange film, der er. Jeg skal se det, før jeg tror. Ja, det er rigtigt. Vi har lidt svært ved at købe det. Ja, jeg vil gerne se det i hvert fald. Ja, altså, jeg kan skide godt lide Brandon Fraser, men jeg har sådan, hvordan kan de ikke tage en lidt mere seriøs retning på det? Altså, nu er han blevet ældre. Og ja, det ved jeg godt. Det tror jeg godt, de kan. Jeg håber. Ja, det håber men jeg også. Men 3'eren skulle være dårlig, har jeg hørt. 3'eren er absolut den dårligste, men den er sgu stadig, altså den er stadigvæk underholdende, synes jeg. Ja. Det er jo sådan en kæmpe asiatisk hær, ikke? Ja. Det er jo asiatiske mumier, de vækker til live, hedder det, med Jet Li som hærfører. Det er rigtigt, ja. Den er sgu okay. Jeg har ikke set den tredje. Jeg har engang haft, jeg tror ikke, jeg har dem længere, men jeg tror, jeg har haft dem alle sammen. Plus spin-offen med Dwayne. Ja. Ja. Den var der også... The Scorpion King. Den er også 3-4 stykker. Ja, det er rigtigt. Den gik jo helt... Kun den første med ham. Og de andre er jo nogle direkte til video. Virkelig dårlig kvalitet. Budgettet faldt for hver film. Og jeg har... Altså, Scorpion King er heller ikke
så god, som jeg huskede den. For dengang de kom frem, jeg så Scorpion King mange gange, kan jeg se ind i mit system. Ja. Men jeg har set den, godt være det lige et par år siden, jeg så den sidst. Ja. Men der fik jeg lige lyst til, den vil jeg gerne se igen. Jeg husker den som god. Den er altså ikke så god. Nej. Det er den altså ikke. Nej. Sådan er det. Nej. Men den første Mumie, absolut fantastisk. Ja. Godt så. Jamen, så skal vi jo faktisk til episodens hovedfilm. Episodens hovedfilm. Den har du haft med. Den har jeg haft med. Og vi skal advare mod spoiler sidste gang. Det skal vi. Vil du introducere? Det kan jeg godt. Filmen. Og argumentere for, hvorfor. Jeg synes meget nemt, jeg kan argumentere hvorfor. Ret nemt. Fordi jeg tror ikke, der er ret mange, der kender den faktisk. Nej, jeg har aldrig hørt om den. Du har aldrig hørt om den. Aldrig hørt om den. Så det argumentet, det var lige der. Ja. Det er en film, som jeg har set mange gange. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg faldt over den, men jeg har nok 100% fundet den nede i video 4. Ja. På hylden, taget den med hjem og tænkt, det var meget god, så har jeg købt den til mig selv efterfølgende. Og så har jeg simpelthen bare set røven ud af bukserne på den film. Fordi jeg har set den her for 7. gang nu her. Er det rigtigt? Det er rigtigt. Men det er 18 år siden, jeg så den sidst. Wow! Den er fra 1998. Jeg har set den 7 gange, men det er 18 år siden, jeg så den sidst. Så kunne du regne ud, hvor kort der har været imellem. Så har du set den mere end en gang om året, jo. Ja. Nå, sindssygt nok. Så jeg var rigtig glad for den dengang i hvert fald. Ja. Det er også derfor, jeg nok huskede den som rigtig god. Jeg vil ikke sige, at den er dårlig, for det er den ikke. Nej, det er den bestemt ikke. Den er bestemt ikke dårlig, men jeg er dog havnet på 6 stjerner, hvilket jeg også har set, du er. Så vi er ikke sådan helt op og ringe stjernemæssigt over den. Nej. Og det kan vi jo så komme ind på, hvorfor bagefter. Men absolut en seværdig film. Det er så den her film med Michael Keaton og Andy Garcia, som vi snakker om. De er hovedrollen, spiller henholdsvis. Andy Garcia er en politibetjent, som har en søn, som har kræft. Ja. Han skal have en ny rygmarv, hedder det jo, ikke? Ja. En rygmarvstransplantation. Ja. Og som jeg snakkede om, da vi snakkede om den her sidste episode, der var et eller andet med, at han var en meget speciel type. Han skulle bruge en meget speciel donor, for at det her det kunne... skulle have nogle fælles gener. Ja, og det har han jo så åbenbart kun med den her meget farlige fange, spillet af Michael Keaton, som jeg bare synes er noget af det fedeste ved den her film, det er, at han er bad guy. Ja. Fordi jeg synes, han er faktisk vildt god. Ja, Michael Keaton han er skidegod til sådan nogle roller. Der er lidt, hvad nu han hedder, hans karakter i Beetlejuice. Ja, Beetlejuice, ja. Der er lidt Beetlejuice, Michael Keaton. Ja. Altså det Michael Keaton, han kan med Beetlejuice. Der er lidt den snært af det i den her. Sådan lidt crazy. Men jeg synes virkelig, at også det der, at han er et ondt menneske. Ja. Og det spiller han virkelig godt, og han er buff også. Ja. Det er sjældent, man ser ham på den måde og tænker, han er kraftedet med... Han træner også med en masse vand. Han står og løfter nogle meget tunge vandposer inde i sin celle for at holde sig i form. Ja. Og så har vi så lige... Brian Cox er jo med også, jo. Han er så captain. Inspector for Andy Garcia, og lidt ham, der han skal have lidt hjælp af undervejs. Ja. Men filmen starter jo med, at de bryder ind. Der er nogen, der bryder ind på et sted, og man ved ikke lige... Det. Og så var jeg forvirret over, at det var Andy Garcia, der gjorde det. Ja. Så var jeg sådan, det var ikke sådan, du introducerede den. Nej, jeg sagde, at han var den gode. Ja. Men det er jo så simpelthen fordi, at for at finde en donor til sin søn, skal han ind og kigge nogle filer et sted, som han ikke har adgang til. Ja. Lovligvis. Ja. Så ham og en politimakker, de bryder ind på det her sted og logger ind på den her computer for at finde... Allerede der ved jeg, at det her, det bliver en god fredagsfilm. Ja. Fordi hvad er det, han siger? Hvad er det, han siger? We're in. Skal de altid sige i en 90'er actionfilm, når de sidder ved en computer. We're in. Det er enten we're in, eller I'm in. Ja, og der finder de jo så ud af, at der er en donor, de kan bruge i Michael Keatons karakter her. Og der skal trækkes nogle tråde jo, fordi han er jo buret inde, og han har slået folk ihjel, og man får også at vide, at han har flygtet flere gange, så han er også god til at stikke af igen. Ja. Så der skal nogle overtagelsesevner til for vores hovedperson her, for at få lov til at bruge ham, plus han også skal overtale ham til at frivilligt gå med til at være donor. Ja. Og der har vi jo så den her scene, hvor vi får introduceret ham sammen med Andy Garcia inde i sådan en form for forhøringslokale, hvor han jo ligesom skal fortælle og spørge, om han har lyst til at donere sin rygmarv til hans søn. Det er ikke det, han er fuldstændig spændt op, vel?
Jo, han sidder i den der stol der, synes jeg nok. som jeg snakkede lidt om, at der var sådan lidt Hannibal Lecter over. Ja, det er totalt Hannibal Lecter over det. Han har godt nok ikke en maske på, men han sidder i en stol spændt fast med rammen. Han kunne lige så godt have haft en maske. De viser, at han er farlig, ham her. Ikke? Og for at gøre det kort, så ender det jo selvfølgelig, ellers så var der ikke nogen film med, han siger ja, men han vil gerne lige have lov til at få noget retur for at sige ja. Han vil gerne have, at Andy Garcia hjælper ham med 3 ting. 3 specifikke ting. Meget lille små ting. Bare små ting, som umiddelbart er rimelig ubetydelige, og ikke rigtig har nogen lyder farligt på nogen måde. Og hvis det var rigtigt, så ville filmen ikke have været 1 time og 40 minutter. Nej. Så så vi nok regne ud, så kommer der så ske noget med det. Lige præcis. Han vil gerne have lov til at komme ud i det, der hedder the public område. Han vil gerne ud sammen med de andre fanger. Han vil ud af det der plastikrum. Han er låst inde i et rum og sidder for sig selv hele tiden. Han vil gerne ud sammen med resten af fangerne og få lov til at gå frit omkring. Ja. Det er den ene ting. Den anden ting, der er, at han godt vil have lov til at få sin rygeprivilegium tilbage. Mm-hmm. Og den sidste ting, han vil have adgang til biblioteket. Ja. Det er de 3 ting, og der tænker man, umiddelbart 2 af dem tænker man, okay, det er ikke så farligt. Biblioteket kan man godt. Biblioteket, der er man sådan, du er også lidt dum. Ja. Der skal du forhandle. Men på den anden side set, det er jo ikke kun det, der er det dumme. Det dumme er så også, hvad man giver fangerne lov til at få adgang til på biblioteket. Ja. Man kunne jo fjerne mulighederne. Nej, han holder lige... Der er adgang til alt inde på det bibliotek. Han er bare hurtigt. Windows-knappen, tab, så lige kan skifte. Sidder og spiller. Jeg spiller bare skak. Ja, vinder du? Det gør jeg. Ja. Nej, han skal bruge biblioteket til at finde tegningerne til det hospital, han skal være på, når han nu skal være med til den her rygmarvstransplantation. Han skal bruge sin rygeprivilegie til at pille den der lille sten ud, der sidder i lighteren, den der laver knisterne, som man så piller ud af lighteren og gemmer op under sin tommelfingernegl. Ja, det så jeg ikke, fordi jeg tror, jeg lige skulle... Jeg ved ikke, om der var jeg lige et eller andet med Billy, han lige tog min fokus der. Nå, okay. For jeg var så forvirret over den tommelfinger. Han blev ved at brække den hele tiden. Jeg kunne simpelthen ikke fatte, men... Men han sætter simpelthen den der sten, der laver knister. Det var sådan, det var. Den gemmer han op under sin tommelfingernegl. Ja, klart. Og så bruger han det med at komme ud og snakke med de andre fanger på, at der selvfølgelig er en fange, som der er i alle andre amerikanske film, der kan skaffe alt. Ja. Hvis man går hen til ham her, så kan han skaffe alt. Ja. Og han skal bruge en modgift til den bedøvelse, man får, når man skal opereres. Mm. Så han får et lille plastik, hvad hedder sådan en? Kapsel. Ja. Ja. Med noget modgift i, som simpelthen gør, når du så får den her bedøvelse skudt ind, så modarbejder det er faktisk en pille. Ja, det her det er noget væske i en lille plastikbeholder. Ja, med kapsel. Men det er fordi, det vi spiser, det vi kalder for piller, det er ikke piller, det er tabletter. Det er tabletter. Piller, det er, når det er et hylster. Men det her, det ligner et lille glas. Ja. Det ligner et lille glas, som han så går ind i sin celle og binder. Og det må være vildt sygt ubehageligt, fordi så render han jo rundt med den der tråd. Han binder et tandtråd. Ja, jeg forstår, det var jeg også helt forvirret over. Han fast i den her lille beholder, som modgiften er i. Og så binder han tandtråden fast til sin kindtand. Ja. Og så sluger han beholderen, så nu hænger ned i halsen, med tråden ned igennem halsen. Og Michael Keaton løber bare rundt. Prøv at forestille dig, når du har bare sådan et hår siddende galt i halsen. Han har tandtråd siddende ned igennem svælget. Det er fuldstændig. Det må være så sindssygt. Ja. Men det er det, han gør. Fordi så elsker at Michael Keaton han løb, så kan bare høre ham. Det vil være lidt af en anden film. Men ja, det er fuldstændig. Nå, han planlægger alt det her jo. Ja. Netop for at kunne stikke af, når han nu bliver slæbt ud til det her fængsel. Og det lykkes ham jo selvfølgelig også. Ved at brække sin tommelfinger, for det første. Mange gange. Ja, jeg føler, han går og rider den af led, så den rigtig kan... Ja, han skal bare sørge for, det heler. Ja, det skal han i hvert fald ikke. Så han bliver spændt fast på den her seng i det her operationsrum her. Ja. Og så da de skal til at give ham sprøjten, som skal bedøve ham, så får han på en eller anden måde den her beholder med det væske op i munden igen, så han ligesom kan tykke hul på den og sluge det. Ja. Han laver det. Og så giver de ham bedøvelsen. Ja. Og så sker der jo så ikke noget jo. Lægen han blev ved med at stå og kigge på den der... Ja, det skulle du mærke igen. Hvorfor begynder han ikke at falde i søvn? Hvorfor begynder han ikke at... Og imens de sådan står og undrer sig over det, så får han lirket sin hånd med den brækkede tommelfinger, får han lirket ud af sin restraints, han har. Ja. Og i det øjeblik, de sådan konstaterer, okay, der er et eller andet galt, og de går hen til ham, så tager han så sådan en slange, som så åbenbart har... Jeg ved ikke, hvad der er i slangen. Ja, det må være sådan noget... Til i hvert fald. Ja, men det er jo sådan noget lattergas. Lattergas, ja.
Og så bruger han så den her sten, han har sat op under sin negl, til ligesom at lave gnister med, så der går ild i gassen ud af slangen, og så brænder han simpelthen lærerne. Bare flamberer dem alle sammen, så han kan stikke af. Ja. Og så er han jo loose. Og så går resten af filmen jo ud på, at Michael Keaton skal fange ham igen, men ikke slå ham ihjel, for han skal jo stadigvæk bruge den her rygmarv. Andy Garcia skal. Ja, undskyld. Andy Garcia skal fange, men ikke Michael Keaton, uden at slå ham ihjel. Og han skal have alle de andre politibetjente, der også er efter ham, til ikke at slå dem ihjel. Og de vil rigtig gerne slå ham ihjel. Ja. Fordi han har jo allerede nu slået nogle læger og nogle andre betjente ihjel. Og der er jo hele tiden den her risiko for, at alle mulige skal dø. Og så er det jo så dilemmaet er, for, i hvert fald for alle de andre, hvor mange skal dø for at redde hans søn. Ja. Og det er jo lidt sjovt, fordi at, han spiller jo lidt på det. Ja. Altså han spiller lidt på det der med, at du må ikke slå mig ihjel. Ja, eller, meget. Så han sådan, skruer sådan lidt, han er lidt provokerende hele tiden, men det er som om, han skruer ligesom lidt ekstra op for at provokere. Han hænger ham der betjenten ud, der står og klør sig i røven og sådan. Alle de der ting der. Så der får ligesom fuld skrue, og til sidst, hvor de ligesom, den aller sidste scene der, aller sidste action scene, hvor de er oppe på broen, hvor han også bare sådan nærmest prøver at få dem til at skyde ham. Skyde sig selv. For han skal i hvert fald ikke hjælpe. Nej, lige præcis. Men det er også sjovt, fordi der er så også der er et par steder, hvor de rent faktisk har ham fanget. Eller har ham i en situation, hvor han i hvert fald ikke kan slippe ud af selv mere. Ja. Hvor Keaton så alligevel... Eller undskyld, du blev ved med at sige Keaton. Hvor Andy Garcia så alligevel ender med at gøre et eller andet for at hjælpe ham, så han kan stikke af, fordi det skal ikke være de andre, der fanger ham, for så slår de ham ihjel. Nej, lige præcis. og det skaber en god dynamik i filmen. Det skaber en skidegod dynamik, og det er også sådan, jeg vil sige, vi burde lave et eller andet sideløbende sådan liste af film, hvor man siger, det her det er en liste over rigtig gode fredagsfilm. Ja. Fordi det er sådan en film, hvor jeg sådan tænker, det er mærkeligt TV2 ikke at vise den her til ukendelighed. Ja. Altså, fordi det er virkelig en TV2-film. Ja. Altså, og det er men positivt. Fordi, i hvert fald for mig. Ja, det her med, at man ser en fredag aften, man har købt chips, og man sidder i sofaen, og så skal man se noget let, men god action. Ja. Altså, jeg føler, at den er på niveau med Speed. Det er... Okay. Jeg synes underholdningsmæssigt og spænding og sådan noget, der synes jeg... For det er lidt samme koncept, du ved. At det er sådan lidt det foregår et sted, og det er sådan lidt... manden og kvinden, der sådan skal nå hen til noget-agtigt, ikke? Altså, jeg havde lidt den samme vibe som Speed. Og jeg føler, at det er lidt sjovt. Men jeg kan godt se, hvad du mener nu, når du siger det. Sådan 90'er action, og... Ja. Og så... Den var jo også... Altså, jeg var så lang tid om at beslutte mig for, hvad jeg vil give den af stjerner. Jeg ender på 6, men altså... Mit dilemma var, om jeg skulle op på 7. Altså, jeg var så tæt på at give den 7. Men, og jeg kan ikke forklare dig, hvad årsagen lige bare, at den får lov til at blive nede på 6. Ja. Men den er bare god. Ja. Den ligger frit tilgængelig på YouTube. Det gør den. Ja. I flere versioner endda. Eller ikke versioner, men der er flere videoer, og du kan bare se dem. Altså, du skal ikke logge ind eller jeg forstår ikke lige, hvad de har for gang i der. Nej, jeg ved ikke, hvorfor den ligger så. Men det sjove er, at jeg så den version, jeg så, havde undertekster, men det var nogle autogenererede undertekster. Ja. Det kan fandme også være underholdende. You and I, we have the same jeans, som i jeans bukser. Sådan, nej, han har ikke bukser på. Og der var flere sådan nogle, hvor jeg sådan, det skabte lige et ekstra lag af underholdning. Undervejs. Ja, okay. Men det er sjovt, den eksisterer ingen steder. Altså, når du går ind på Just Watch, så slår den op. Den er ikke på nogen tjeneste, du kan ikke købe den, du kan ikke leje den, den er ikke nogen som helst steder. Men som sagt, den ligger så i... Jeg ved, at den har en frit tilgængelig... Den version, jeg så, der har de fjernet end credits-sangen. Ja. Og det tænker jeg, det er fordi, det er det eneste, der kan ramme den med copyright. Det er jo den musik. Det kan godt ske, jeg ved det ikke. Ja. Men det er lidt spøjs, den bare ligger derinde. Ja. Så den er i hvert fald nem at se for alle. Bare åbn YouTube og se den. Og jeg vil sige, det er en anbefaling, også fra min side af, og det er en film, jeg kunne sagtens finde på at se den igen. Altså, jeg synes, det den er... tydeligvis også. Lidt, ja, tydeligvis. Jeg synes, det er lidt action, underholdning. Altså, det er den der, når du har brug for at se noget god action, underholdning, men du ikke behøver nødvendigvis at investere dig. Og så er det også bare sjovt, hvis man kender Michael Keaton og er vant til at se film med Michael Keaton og se ham i sådan en rolle her. Ja. Fordi det er ikke det, man ser ham mest i. Nej. Og han gør det godt. Skal jeg lige følge op på min episode 3? Ja, det skal du jo selvfølgelig. Ja, du ved godt, hvad jeg mener. Ja, der var noget med kameraet. Og det er fordi, der er et tidspunkt, der er en sekvens, som er ret lang, som foregår på sådan en gangbro. Ja, imellem en gammel del af hospitalet og en ny del af hospitalet. Og de bevæger sig så, hovedpersonen, Andy Garcia, og så den kvindelige læge her,
de bliver så op på toppen af den her, for de følger efter Michael Keaton. Fordi han har kidnappet sønnen. Fordi han har kidnappet sønnen. Ja. Og han er så bevæget sig op, og så hen over noget pigtrådshegn. Ja. Og så når det ligesom er deres tur, så har Michael Keaton ligesom fundet sig til rette i den bygning, i deres sikkerhedskontrolcenter. Ja. Og så kan han kigge på overvågningskameraerne i hele hospitalet. Ja. Og der er så et overvågningskamera, som er placeret Lige foran et vinduedør-ting. Ja, men peger, det den kigger på, det er pigtråden. Den kigger ikke på og, noget andet. Og hen over taget af gangbroen. Ja, men meget lidt. Men det der er så mærkeligt. Ja, og hvem er der? Ja, altså. Og jeg sad sådan og tænkte, hold kæft, det er dumt. Altså sådan, det er bare også fordi, det er et skud, de bruger både som security-kamera-skud, men også som et skud, de bruger flere gange i filmen. Så det er som om, de bare har tænkt, det skud det bruger vi bare som sikkerhedskamera. Men jeg kan også se delen med, okay, men det kan være, at man vil gerne overvåge den her gangbro her. Men hvad er der op på gangbroen? Jamen jeg tror, hvor har de puttet pigtråd på, ikke? Altså sådan, så jeg tænker, det må være, fordi folk ikke skal gøre det, de gjorde. Gå ind den vej. Ja, og så er sådan, fair nok, så har man overvågningskamera, men hvorfor er det overvågningskamera placeret i øjenhøjde med pigtråden? Altså, det skal være sådan, I kan se præcis, hvem det kravler over, så I kan se det ansigtet. De skulle sætte det på den anden side af pigtråden, så bare filme det hen over sådan selve gangbroen. Ja, eller vel lidt op, så du kunne se hele monumenten. Ja, det er lidt mærkeligt placeret. Det var lidt sjovt, hvor jeg sådan tænkte. Nogle gange, så sker der nogle ting i film, man ikke skal tænke for meget over. Ja. Men det er jo også den slags film, kan man sige. Og det skal være plads til. Ja. Altså, jeg er glad for, at jeg valgte den, fordi den var sgu meget sjov. Ja. Det synes jeg, den var. Et godt underholdende kig. Bestemt. Jeg er jo spændt på, hvad vi skal se næste gang. Ja. Og så tænker den helt faste lytter, tænker, det er da mærkeligt, for det burde være dig, der har den med. Ja, og det er det jo ikke, fordi der sker jo noget lidt anderledes næste gang. Ikke fordi vi laver om på formatet, for det gør vi ikke. Nej. Det bliver samme slags episode, som det altid har været. Men vi har simpelthen en gæst med. Og fordi vi har en gæst med, har vi valgt at lade gæsten bestemme hovedfilmen. Ja. Så får du lov næste gang. Ja. Igen. Næste gang igen. Ja, det finder ud af. Ja. Nej. Jeg har et par film. Ja. Det ændrer sig hele tiden, det er virkelig irriterende. Men næste gang, der skal vi have besøg af en god ven og en god kollega inden for biografen af. Hun er blevet nævnt nogle gange. Vi har snakket om hende før. Hun ved ikke, at hun er blevet snakket om, for hun er en af de her slags venner, der ikke lytter til, hvad vi laver. Nej, det er fair nok. Det gør René heller ikke. Nej, det gør hun ikke. Det er så fint. Men jeg ved, hun har lyttet til os nu, fordi at hun skal være med i næste episode, og har derfor lyttet til vores sidste episode, for ligesom at høre, hvordan strukturen var, og hvordan vi gjorde, så hun vidste, hvad hun gik ind til. Men vi kommer til, altså vi hænger hende op på, hvis hun nævner en film, vi har nævnt, så er sådan, den har vi nævnt. Det tror jeg ikke, hun kommer til. Nå. Fordi hun ser noget lidt andet, end hvad vi gør. Ja, det er rigtigt. Det gør hun. Hun kan jo godt nævne nogle Oscar-film i år, jo. Ja, det kunne hun sagtens. Men det er i hvert fald med gæst næste gang i hele episoden, fra start til slut. Ja. Og det er vores kære kollega Benedikte Holm Jensen. Ja. Og hun har valgt en film, vi skal se. Og vi skal se en film fra 1991. Ej, jeg ved det, og du ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad den er. Og det er en rigtig Benedikte-film. Hvis du ved, hvad Benedikte godt kan lide af film, så er det her ingen overraskelse. I hvert fald ingen overraskelse for mig, da jeg fik du kender også hendes filmsmag lidt bedre, end jeg gør. Ja, fordi vi pusher film på hinanden, jo meget Benedikte. Men også fordi, at jeg synes jo stadig, jeg er stadig overrasket over, at Wicked for hende var forrige års bedste film. What? Men fair nok, altså jeg har ikke set den, så jeg skal ikke udtale mig om det, men jeg har det bare sådan, men det er Wicked, vi snakker om. Altså jeg er med på, at den godt kan være god, men en bedste film, det kan også godt være, at jeg ligger over i munden på hende. Ja. Men det er sådan, jeg oplevede det, og sådan er det. Altså oplevelser er subjektive, så... men hun er også... Jeg blev også overrasket. Altså hvis du går ind på hendes Letterboxd og kigger, og ser nogle af de film, hun har givet allerflest stjerner, så dukker der også noget op, hvor jeg tænker, okay, det har jeg slet ikke set komme. Nej, okay. Så hun har også en forholdsvis bred smag, det er slet ikke det. Ja. Men der er noget, der er meget specifikt for hende i hvert fald. Og inden under den kategori falder den her film, vi skal se, som hedder My Own Private Idaho. Siger mig absolut ingenting. Perfekt. My Own Private Idaho. Det kunne man godt have gjort til en lidt lettere titel, men det er nok meningen. Men det er det ikke. Nej, okay. Det er en komedie. Nej. Det er mere over i noget drama. Nå. Og hun kan godt lide noget med køns. Ja. Tematik. Ja, okay. Og den er fra nogle af 90? 1991, ja.
My Private Own Idaho. My Own Private Idaho. Det var toeren, jeg sagde der. Det var toeren. Ja, det er sådan, det var. Nå, okay. Yes, men den skal du prøve at se. Spændende. Vi får ikke en kort beskrivelse af, hvad... Nej. Nope. Jeg sætter den bare på. Det glæder du sætter den bare på? Ja, kan du vide, hvor meget ved du om den? Jeg ved ikke ret meget om den heller. Nej. Jeg har heller aldrig set den før. Er det en anden, tror du? Baseret på den lille minimale viden, du har, er det en, tror du, den anden vil synes er sjov? Det er sjov, men... Jeg tror... Måske. Det ved jeg ikke. Det finder du af. Det er i hvert fald ikke noget, vi ser så tit, nogen af os, ja, fordi Nana, hun er sådan en, she remembers. Ja. Hvis jeg har vist hende noget, hun ikke kunne lide. så skal du bare give Benedikte skylden. Ja. Skal du se med i aften? Det er ikke min film, så hvis du ikke kan lide den, så så sender vi bare lorten videre. Så er Bendes nummer her. Ja, så kan du ringe til hende. Jeg sagde til hende, at jeg ser den her i morgen tid. Billy, han står så tidligt op, så tænkte det er fint, så kan jeg se den der. Og at hun ligesom, Nana kunne se med, hvis hun har lyst. Og der, så endte jeg med at se den selv der, fordi det var så tidligt, han stod. Ja. Hvor jeg sagde til hende, det var fint, du ikke så den. Altså, jeg tror, hun synes, det var fint nok, men det var heller ikke en film for hende. Det har ikke gjort hende lykkeligere. Nej. Nej. Okay, det glæder mig til. Jamen, nu er vi i hvert fald begge to på helt bare bunden til næste gang. Det må man sige. Meget mere, end vi var, da Jens han valgte film til os. Ja, det var det mindste lidt i den genre, vi bevæger os lidt rundt i. Men det her, det er nok noget, ingen af os muligvis havde valgt. Så det er jo også fedt. Det er også meget rart også at blive kommet... Altså, en ting er det at blive udfordret, som vi selvfølgelig gør, men her bliver vi mere og mere udfordret, end vi normalt gør. Ja, lige præcis. Og det er rigtig godt. Så den skal vi snakke sammen om med Benedikte. Ved vi, hvor den kan ses sådan? Den kan lejes. Ja. Den ligger ikke på stream, men den kan lejes. Fint. Jeg tror, der er 2 steder, du kan leje den. Ja. Og så ellers så har hun den på DVD. Ja. Og det er faktisk hendes yndlingsfilm. Det er en af hendes yndlingsfilm. Hendes telefonnummer er. Så hvis der er nogen af andre derude, der skal se den, så kan I låne den. De kan kun låne hos Benedikte. Ja. Nej. Okay. Og fortæl os, hvad glæder du dig til? Jamen, hvad ser du frem til? Hvad ser jeg frem til? Ja. Jamen, jeg ser faktisk frem til... Jeg har faktisk næsten lige så meget, jeg ser frem til, som jeg havde med. Altså, jeg har jo ikke så mange anbefalinger med, som jeg plejer at have, men til gengæld har jeg meget, jeg ser frem til. Okay, så det kan være, at du bare skal fyre en masse af. Jeg har 2 ting, jeg kan nævne. Okay, godt. Jamen, 3 ting, jeg kan nævne. Og det er bare fordi, at den næste 1,5 måned bliver en sindssyg biograf. Ja, der er jeg jo nødt til at filtrere fra. Ja. Ej, det passer ikke. Men der sker så meget inde i biffen. Der kommer en zombiefilm, som hedder We Bury Our Dead. Nå, er det en seriøs zombiefilm? Eller det er en rigtig seriøs gyser zombiefilm. Okay. Den kommer den 12. marts, og den er med Daisy Ridley, altså hende, der spillede Rey i Star Wars-filmene. Og det er en sådan rigtig zombie-gyser-film. Det lyder fedt. Ikke pjattet. Ja, rigtig det savner jeg. Så det kommer der, og den glæder jeg mig til. Den har en fed trailer. Så skal jeg næste fredag ind og se Kill Bill, The Whole Bloody Affair. Nice. Det glæder jeg mig også til. Ja. Jeg har aldrig set den version før. Ikke men også første gang, den fandt. Det er første gang, den blev vist i Danmark. Altså, den kom sidste år jo. Nej, det er lang tid siden. Den er seriøst fra 2016 eller sådan noget. What? Altså, det er meget længere tid siden, at han klippede dem sammen til en lang film. No. Og den blev vist over i USA som biograffilm. Men bare for ham der YouTuber-anmelderen, der hedder Jeremy Jahns, han havde den bare som sin årets film sidste år. Nå, ja, det er sjovt. Ja. Hvis du går ind på IMDb og slår Kill Bill, The Whole Bloody Affair op, så kan du se, at den er fra 2000. Ej, jeg troede, det var noget helt nyt. Nej, den er 10 år gammel eller sådan noget. Men den kommer i biografen nu, og grunden til, at den kommer nu, og nok fordi de så den der sidste år, det er jo fordi, at Tarantino har jo klippet den sammen og sat 10 minutter, nye 10 minutter, inden der aldrig er blevet set før. Okay. Og det er nok derfor, ja. Det blev så gjort sidste år. Men så kan det være, det derfor, den hedder det? Nej, for den hedder også The Whole Bloody Affair for 10 år siden, da han satte dem sammen. Ja. Men der skulle være lavet en 10 minutters animationsting, som er sat ind imellem de 2 film til at koble dem sammen med. Nice. Som alle har set før. Det blev vist fredag næste weekend og lørdag næste weekend, altså den... hvad har vi der? 7. Vi har den 7. nu. Okay, jeg skal bare sige den. Ikke? Det er den 8. dag. Det er den 13. Og den 14. Lørdag den 14. Fredag den 13. Fredag den 13. og lørdag den 14. Blev den vist. Ej, hvor vildt, jeg skal arbejde den fredag den 13. Og der kommer jeg ind og ser den, ja. Og sidste gang det var den fredag den 13, der arbejdede jeg også den fredag den 13. Ej, hvor dejligt. Vi har nogle Jason-masker, jeg skal tage dem med. Jason? Nogle Jason. Ej, jeg har jo nogle fredag den 13. masker, jo, jeg skal tage dem med ind.
Det kan da godt ske. Hænge på baren. Lige for lige at give lidt stemning. Ja. Men så kommer jeg ansætter, når du er på arbejde. Fedt. For at se Kill Bill. Der er der hele aften jo, for den var jo 4 timer og 35 minutter. Er der pause? Det tror Det er godt, man har set den før, for så kan man gå ud og tisse. Ja, så ved man, hvornår man skal rende ud og tisse. Ja. Jeg ved ikke lige, hvornår det skal være, for der sker bare... Altså, det er vildt det er nok rigtigt. for mig, der sker på de 4,5 timer. Jeg har ikke set den i en menneskealder, men jeg kan huske den. Ja. Som om jeg så set den i går. Den glæder mig helt vildt til at se. Det kan jeg fandme godt forstå, for den skulle være vildt god. Og jeg skal jo faktisk have... Jeg fandt jo lige pludselig ud af ved en tilfælde, da jeg stod på fabrikken og arbejdede, en dag jeg snakkede om det, så snakkede med min afdelingsleder derude. Mm. Og han var åbenbart sådan... Jeg elsker Tarantino-film. Så jeg skal faktisk have ham med ind og se den. Nice. Så vi kommer ind og ser filmen. Nice. Kunne du se den med din Unlimited? Ja. Nå, det kunne du. Det kunne jeg godt. Gratis? Ja. Okay, sindssygt. Yes. Ja. Det er sådan lidt, hvornår det er gratis, hvornår det koster penge, synes jeg. Ja. Det er altså, ikke altid til at gennemskue. Nej. Vi arbejder derinde, vil jeg lige sige. Ja, og vi arbejder derinde. Ja. Men jeg tror umiddelbart, det er fordi, at det er ikke gratis. Du kan ikke bruge det der Unlimited, hvis der er noget ekstra servering, eller ekstra, altså hvis der er noget, hvis det er et event. Men du kunne heller ikke se Die Hard, kunne du det? Jo da. Nå, du kunne godt se. Jo. Nå. Der er altså alle de der. Alt, hvad jeg har været inde og se af de her gamle film, vi genviser, og Harry Potter, og... Har du godt kunnet. Og hvad hedder det? Men ikke Surprise? Det skulle du betale for. Det kan jeg faktisk ikke huske. Det mener jeg, du skulle. Ja, det kan godt ske. Fordi jamen, det er jeg ret sikker på. Nå, I don't know. Ja, det er lidt mærkeligt. Ja. Nå, sådan er det. Ja. Men den glæder mig i hvert fald enormt meget til. Ja, det kan jeg også. Og så skal jeg ind og se min første IMAX-film nogensinde. Jeg har aldrig set en film i IMAX før. Har du set film i IMAX? Ja, jeg så Interstellar 2 gange i IMAX. Hvor har du set dem henne? Aarhus. Ja, fordi det er kun Aarhus og København, der har IMAX-biografer. Ja. Jeg skal så til København om 14 dage. Ja. Hemmeligt til København. Min kone ved ikke noget. Hvornår skal du det? Skal den 20. 21. Så skal hun ikke lytte til den episode. Det gør hun heller ikke. Okay. Hun lytter ikke til en skid. Jeg har lige lyttet til episode bare for sjov. Ja, det vil være lidt ærgerligt. Ja. Men jeg tager chancen, fordi hun lytter ikke til det. Nej. Og hun skal med, og børnene er passet, uden hun ved det. Fedt. Så vi skal på weekendtur til København. Hvad skal I se? Vi skal se Project Hail Mary. Nice. Er den i IMAX? Den er i IMAX. Rumfilm i IMAX. Lige præcis. Ja. Så det bliver min første IMAX-film nogensinde. Nice. Og ikke nok med, at jeg glæder mig til at se Project Hail Mary i forvejen, men det her, det gør det jo kun lidt sjovere. Så glæder mig til at høre, hvad du synes om IMAX. Ja, men det glæder jeg mig også selv til at høre. Det er stort, men det er også... altså for mig er sådan... jeg tog den også gerne i sal 1. Af min konklusion. Men det er jo netop det, fordi at hvis du nu tager ind og ser den i sal 1 inde ved os, som er vores største sal, med god lyd og så videre. Atmos-lyd er bedre. Ja. Det ved jeg godt, at IMAX ikke siger. Ja. Men lydeksperter siger, at Atmos er bedre. Og det har vi inde ved os. Og det er almindelig biografbillet. Det koster ikke noget ekstra forhold til nogen andre sale eller noget. 135 kroner for en billet til sal 1 til alle slags film. Ja. Men jeg skal af med 180 for at komme ind og se den her IMAX-film her. Så... Men forskellen er, at det er så højt, at de sæder, du ryster af det. For det er så højt. Det er virkelig højt i IMAX. Det synes jeg også. Altså, vores sæder ryster der også inde ved os. Ja, det er rigtigt. Men det er, IMAX, det er jeg har ikke prøvet det, for jeg skal ikke sige noget, fordi jeg ved det ikke. Men, er det 50 kroner ekstra værd? Det er jo så det. Nu har jeg jo kun set... jeg så Alice in Wonderland, men ellers har jeg jo set Interstellar. Ja. Og Interstellar er jo... Altså, den er 200 kroner ekstra værd. Men det er fordi filmen er god. Ja, fordi Interstellar er værd at se i biografen. Jeg betalte gerne 200 kroner ekstra for at se den men hvis du nu kunne se den i vores sal 1, eller skulle give 50 kroner mere for at se den i... Så vælger jeg vores sal. Vil du stadigvæk... Det vil jeg sige, ja. Det vil jeg sige. Men det vil ikke... Hvis nu den kommer kun i IMAX, så vil jeg glædeligt betale 50 kroner ekstra for at tage op og se den. Ja. Og det er jo fordi, jeg har set Interstellar, jeg tror 8 gange. Jeg har aldrig... 8 gange? Jeg har aldrig ikke set den i biografen. Har du set den 8 gange i biografen? Ja. Jeg har set den... Så den 3 gange, da den udkom, og så jeg den, så var den re-released igen nogle tid efter. Ja. Så var den jo som IMAX re-released, der så jeg den 2 gange, og så har jeg set den i den fødselsdag 2 gange også. Så jeg har set den tæske mange gange, men jeg har aldrig ikke set den i biografen. Hold da op. Ja. Og det er godt nok specielt nærmest. Det er meget specielt, for den skal ses. Jeg vil gerne se den hjemme ved dig. Altså, det tror jeg, det er dig at køge. Men ikke noget under. Nej. Okay. Jeg kommer ikke til at sætte den på med en underbo, der sidder og larmer, og sige sådan. Nej, det kan jeg da godt forstå. Du skal fandme ikke ødelægge det. Nej, hvor sjovt. Nå, okay, vildt. Ja. Skal jeg tage de sidste 2 med, eller vil du presse dig ind her imellem? Jeg presser mig lige ind. Ja, gør det. Enkelt. Det synes jeg, du skal gøre. Jeg glæder mig helt vildt meget, og vi får det planlagt på en eller anden måde. Min mor må passe bille til den 12. marts, der kommer De Forbandede År 3. Okay. Vi er så glade for De Forbandede År 1 og 2.
og vi glæder os helt vildt til at se trilogien. Det kunne være, jeg skulle se for dem se så, for jeg har ikke set den eneste af dem. Det er ikke sikkert, det er noget for dig. Nej. Altså, forstå mig ret. Altså, det er igen, det har jeg heller ikke noget om, at du synes ikke, sådan nogle historiske film er gode. Det er slet ikke det. Ikke nødvendigvis i hvert fald. Det er 3 film, ja. altså, men det er 1 film. Ja. Så det er sådan en par liter, hvor det sådan, wow, vi så den første gang i biografen, etteren, da den kørte. Ja. Og vi var sådan, ja, det var jo meget god, men der sker jo ikke noget før til sidst. Og det var sådan, okay, fint nok. Så kom toeren, og så var vi sådan, så havde vi lige set etteren igen. Så var jeg sådan, gud, nu giver det mening. Ja. Og så jeg lige nogle interviews med ham, instruktøren. Og så fandt jeg ud af, det er fordi, han siger, at det er en trepartsfilm. Trilogien var planlagt helt fra start af. Ja, han havde skrevet fortællingen, det er 3 film. Ja. Og er det også rigtigt forstået, at film nummer 1, det er krigens opstart, film nummer 2 foregår under krigen, og 3'eren her, det er efterspillet efter krigen. Ja, næsten cirka, ja. Altså, første film er opstart til midt, anden film er midt til slut, okay. og den tredje film er efter krigen. Efter krigen, ja. Okay. Ja, det kunne jeg næsten regne ud fra traileren på 3'eren, at det hang sådan sammen med de 3 film. Ja. Og jeg synes bare, den er god, for den er grundig, og den går i dybden, og den skiller de der ting, som tit nogle gange bliver lidt glemt. Altså alle de her ting, hvordan fungerede et samfund, og hvordan frihedskæmperne var helte, men de blev altså også nogle skurke til sidst, og de var ikke meget bedre selv end nazisterne, og så jeg synes, den balancerer de ting der, så er det bare fedt at se sådan et koncept. En dansk filmkoncept. Lykkes. Men den startede også i en episode, hvor vi havde mange danske krigsfilm. Altså, lige da den første kom frem, var vi jo inde i en episode. Ja, Vores mand i Amerika kom samme år. Og Under sandet. Og, ja, lige præcis. Noget med øjet, den der, hvor de... I skyggen i mit øje. Ja, altså, der var så mange... Erna i krig. Og, det var helt der var så mange i en periode på nogle år, hvor der kom så mange film, der handlede om 1. og 2. verdenskrig. Og så, altså en af de ting, der i hvert fald kan tiltale for at se dem der, synes jeg jo, det er jo, hvad hedder han, Jesper Christensen. Jo er en af de bærende hovedroller igennem alle 3 film, og han er jo altid... Han er pissegod, og han spiller jo sådan en Mærsk-karakter. Ja, altså, en rigmand. En rigmand, som tager nogle rigtig gode beslutninger, men desværre har de beslutninger nogle konsekvenser. Ja, selvfølgelig. Og så, den har sådan en følelse af, afsluttende ord på den, samme følelse, vi havde lidt med den der Horizon, som nogen ikke kunne lide, men vi gik derfrem sådan en følelse af, at det er en stor film. Ja. Altså det er sådan, du ved, det er lidt tilbage i, hvad den hedder, jeg kan ikke huske det er sådan en ældre film fra 60'erne, som også var sådan, man kalder den som en af de første store film, findes. Okay. Hvad fanden den hedder? Det er også ligegyldigt. Men man har en følelse af, at det her er en stor film. Det er ikke bare en film, det er en stor fortælling. Ja. Det er sådan lidt det samme vibe, man får for dem her. Det er ikke bare en anden verdenskrigsfilm. Der er en stor maskine, der ligger bag det her. Ja. Så det glæder mig utrolig meget til at se afslutningen på. Fedt. Godt. 12. marts. Husk støt. Gå ind og se dansk film til dansk film. Se dansk film i biografen. Så kommer jeg med noget mere, der ikke er en skid med dansk film. Ja, det er det ikke. Det er filmen They Will Kill You. Barsk. Ja. Det er for nogle fede titler, du kommer med. Ja. They Will Kill You og Bury Them. We Bury Our Dead. Det er nogle fede titler. Ja. Jamen, fede titler. Det er det, og det er lidt i samme dur, den her. Bortset fra, det her det er så ikke kun en gyserfilm, det er en gyserkomedie. Så det her går vi over til den crazy side. Og vi går over i noget, der også nærmest er sådan lidt John Wick-agtigt. Nå. Ja, okay. Så det er en rigtig slagsfilm, rigtig blodig, og med en kvinde i hovedrollen. Ja. En kvinde, der virkelig kan slå fra sig. Ja, sådan. Og det går simpelthen ud på, at der er en ung kvinde, der tjekker ind på et hotel, som åbenbart er styret af en dæmonisk kult. Og det skulle være en rigtig blodig omgang. Okay. Hun skal simpelthen bare slippe ud af det her hotel her. Ja, okay. Jagtet af underlige dæmoniske kultpersoner, der prøver på at slå hende ihjel. Og hvis du ser traileren, så er det altså rent John Wick slåskamp med folk, der brækker nakken og får stukket ting igennem. Det er virkelig nogen, der har fået en idé. Og så bare et gået koncept, med det. og så bare gået med det, fuldt smadret. Det er jo ligesom den, jeg snakker om for et par gange siden, det er på flyet. Altså, hvor der bare sat en mand på et fly fyldt med legemordere. Ja. Her der er der bare sat en ung pige ind i. Og hun er en afroamerikansk pige, som i hvert fald en god del af filmen ser det ud til for traileren, og så viser de bare rigtig meget for det samme øjeblik. Ja. Render rundt i et par små trusser og en tanktop og slås. Okay, det gør vi stadigvæk. Så fuld smadret på. Ja, okay. Den glæder jeg mig til. Den kommer den 26. marts i biografen. Fedt.
Vil du smide din den sidste ind, inden min den sidste kommer? Jamen, jeg havde faktisk 2. Har du 2 mere? Ja, det har jeg faktisk. Okay, så fyrer jeg en af nu. Jeg glæder mig til at se... den skulle vi have set sammen i dag. Ja. Har du fået set den? Jeg har fået set den. Jeg så den i fredags. Du så den i fredags? Og har ikke nævnt den i dag. Nej. No. Men jeg glæder mig til at se Paradis. Paradis, ja. Ja, og det er særligt på grund af skuespillerne, altså Esben Smed og, hvad hedder hun, Kucik, hvad hedder hun? Danica Kucik, ja. Den har vi glædet os til at se, og den håber vi på, at vi kan nå. Den er lige startet. Den er lige kommet, ja. Kører i Forborg stadigvæk, og det kører også i Kataminde. Det er svært for os at lige planlægge Odense, nemlig fordi det er en halv time eller en time til Odense. Ja, det ved jeg. Ja. Yes. Så har jeg en mere. Jeg glæder mig også til at høre, hvad du synes. Ja. Det kan godt være, at du godt kan lide den lidt bedre end mig. Ja. Den sidste ting, det er så lidt noget andet. Nu har det været meget blodigt og actionpræget, alt det, jeg har sagt indtil videre. Den sidste, det er I Swear. Har du hørt om den? I Swear? Nej. Den har jeg hørt om, fordi der har lige været BAFTA. Og der skete jo noget meget, meget underligt, eller ikke underligt, overraskende hedder det. Der skete noget meget overraskende til BAFTA. Fordi at da der skulle udgives priser til bedste mandlige, der var både Leo og Timothée Chalamet jo med og nomineret til BAFTA over i England for bedste mandlige hovedrolle. Men ingen af dem vandt. Nej. Det var en ret, ikke ukendt, mange kender ham nok godt, men for os meget ukendt britisk skuespiller, som er med i den her film, der hedder I Swear, som simpelthen er et drama, der handler om en ung fyr, der har Tourette-syndrom. Gud, jeg så et klip fra den. Han spiller sindssygt i den. Han ser ud fra traileren, ser det ud, han spiller sygt godt. Han har jo ikke Tourette sammen her. Det ligner, at han har Tourette. Han har tics, og han står og klikker med nakken og alt muligt. Ja. Altså, han vandt over Leo og Timothy. Er han nomineret på en Oscar? Rolle. Han er nomineret til Oscar også. Spændende. Så det er spændende. Ja. Og filmen er nomineret til Oscar og forskellige andre. Så okay. Det bliver spændende at se med det. Det kan godt være noget, der går ind og piller lidt ved det, man ellers regnede med, var det, der skulle ske. Den ser sygt interessant ud, den film der, og jeg glæder mig til at se en film. Jeg kan godt lide at se de her film, hvor, hvad skal man sige, hvor hovedrollens skuespilspræstation betyder så meget for filmen. Ja. Fordi hvis han ikke fungerer, så fungerer filmen jo heller ikke. Nej. Når det nu er så specifikt, det handler om. Ja, og man ser nogle af de her film her, hvor det er et eller andet, der kommer ind fra siden af. Ja. Hvor det netop er båret af, at en skuespiller skal gøre noget meget specifikt. Ja. Det har man bare set. Og det er jo selvfølgelig en film, der godt vil sætte fokus på noget, men den kommer bare ret sent, vil jeg sige. Fordi at en sætning i traileren er, at der er en, der siger, at problemet er ikke sygdommen Tourettes. Problemet er, at der er så få mennesker, der kender til sygdommen. Hvilket gør det svært for dem, der har den, at være i det. Fordi at når han render rundt ude på gaden over i England, og pludselig råber niggers efter nogle sorte eller et eller andet, og de kommer over og smadrer ham, fordi det er det, der sker. Han bliver tit udsat for vold på grund af det, han siger. Ja. Så er problemet jo, at selvom de så kommer efter ham, og han kan se, at de kommer, og han står og siger, men det er fordi, jeg er syg. Folk kender ikke til den her sygdom, og de tænker, hvad er det for noget? Det er jo ikke en sygdom, det er ikke noget, der eksisterer. Du er bare en idiot, ikke? Og så får han tæsk. Ja. Og det, så vil de gerne sætte fokus på det, men sådan en film, som gerne vil sætte fokus på sådan noget som det her, føler jeg, den skulle være kommet for 10 år siden. Fordi, i hvert fald i Danmark, nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvordan det er over England og andre steder i verden, men her i Danmark, der har der jo været rigtig meget fokus på Tourette. Der har været meget fokus på Tourette. De sidste 5-10 år i fjernsynet, og med rigtigt. Programmer, og med dokumentarer, og med stand-up-komikere, der har været... Alle ved, hvad det er. Ja. Du kan sagtens sige Tourette nu, og så tror jeg ikke, der er ret mange, der ikke lige ved, hvad det går ud på. Det er de her mennesker, der er ufrivilligt. Men det kan være, det er England. Det kan være det første, at de er nået dertil nu. Ja. Det kan være, at de ikke har været et tabu derovre i mange år. Ja. Så det kan godt ske. Men det er fordi England, det skulle svært at skilte med. Der løber alle fulde englænder over nogle mærkelige ting. Er det en stiv snodder på vej hjem fra poppen, eller er det en med Tourettes? Er han Liverpool-fan, eller har han Tourettes? Men den ser i hvert fald meget interessant ud, den film, og den glæder mig faktisk til at se. Fedt. 26. marts for den også. Så det bliver en double feature med They Will Kill You og I Swear. 2 vidt forskellige ting. Meget forskellige ting. Det er meget ret, ikke? Så sidder du og blander dem sammen. Det kan være en god aften. Hvad skal man så se først? Altså skal man se I Swear først, ikke? Og så slutte med det bloddrøbende... Jo, det vil jeg også sige. Det vil jeg sige. Den bliver tamt. Ja. Der er ikke nok indvold med her.
Kommer så an på, hvor mange tæsk han får, når han Ja, det er rigtigt. rundt og Hvor tænder han mister. Min sidste, jeg glæder mig til at se, det er en film, vi skal se i aften. Og det Skal vi se den i aften? Nej, ikke lige os to, men min kæreste og jeg. Okay. Ja, for så var der noget, jeg var gået klip af. Det er Under stjernerne på himlen. Ja! Den har jeg ikke set. Den har du ikke set endnu, Nej, mærkeligt. Mærkeligt, jeg ikke fik den set. Det er dumt, jeg ikke fik den set. Jeg er faktisk skyldig, at mine forældre ikke så den biografen før. Den skal vi se sammen. Hvad bilder du dig ind? Ja, og den kørte jo en evighed. Ja. Altså, du var ikke en af dem der sådan lige... Nej. Og nu er den væk. Nej. Det er næsten mærkeligt. Jeg skal lige dobbelttjekke, om den stadig kører. Ja, det kan da egentlig godt ske. Så simpelthen for at skulle lege den. Det kan godt være, at den har sådan en visning hver anden uge. Men den glæder mig til, fordi den har jeg glædet mig til at se i lang tid. Ja. Jeg har ikke sådan kæmpe forventninger til den, men jeg ved også godt, at jeg bliver underholdt. Absolut. Ja. Absolut. Så nåede vi til vejs ende, jo. Det gjorde vi sgu. Alligevel. Det er alligevel imponerende, at man kan nå til vejs ende. Og at vi kan snakke så meget om film, til trods for, at vi begge to nærmest ikke har set film den måned her. Jeg har også kun set 42 i stedet for, eller 41 i stedet for 43. Ja, præcis. Ja, det er altså noget under. Det er noget under. Det er noget under. Det er dårligt gjort af mig. Men, det var februar jo, det var en kort måned jo. Det var en kort måned. Det var en kort måned. Og med dig, der ser mere end en film om dagen, så har det jo en betydning. Det har det. Altså, når det lige pludselig mangler 2-3 dage i en måned, så betyder det kæmpe meget. Så betyder det kæmpe meget, ja. Så i teorien, så har du faktisk gennemsnitligt set mere. Ja. Det var ikke godt, Jesper. Det var ikke godt. Det er faktisk rigtigt. Det var ikke så godt. Nå. Det skulle vi ikke have tænkt på. Men til gengæld, så er der jo noget at se frem til, og det er jo Bennes film, som hedder... My Own Private Idaho. Perfekt. Og hvorfor er det, de skal se den? For det er film. Tak for i dag.